Det er faktisk her i Vise Værtshuset, at det hele startede i sin tid. I 1969, hvor jeg arbejdede i Bladkompaniet, og hvor jeg en dag, hvor jeg syntes, det var endnu mere håbløst, end det plejede at være på jobbet, så ringede jeg til Tøger Olesen, som dengang var kunstnerisk leder af Vise Værtshuset, og spurgte ham, hvordan man kunne kvalificere sig til at optræde herinde. Jeg havde ikke været her selv, jeg havde set det på tv, men han sagde, at du kan komme og aflægge prøve i morgen. Så kom jeg næste dag, og jeg husker, at Tøger, han sad dernede ved et bord, og så havde han tændt en spot, og så scenen stod der. Ellers var alt fuldstændig, som det er nu. Altså, det er sjældent noget forandrer sig så lidt, som Vise Værtshus havde gjort. Det må man sige i løbet af de, ja, du er 35 år, ikke? Men så stod jeg så i en spot der, og så skulle jeg så synge nogle sange, og jeg sang jo Waltzing Matilda, Waltzing Matilda, og Hang Down Your Head, Tom Dooley, Hang Down Your Head and Cry. Og det var ligesom andre, der havde gjort før mig. Og der var en buffist, Bent Rasmussen, som han hedder, han kom forbi flere gange, mens jeg stod og sang Hang Down Your Head, Tom Dooley, fordi der udenfor ligger der en restaurant, der hedder Paraplyen. Så han kom forbi med øl og så videre og skulle hente og bringe, og han gjorde slet ikke notits af, at jeg stod der. Men så nåede jeg til at synge en sang, der i Middelhavet, sardinen svømmer, apu, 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 apu. Og den havde jeg så siddet på arbejdet, det vidste min chef ikke. Altså, jeg sad der og skrev på den her i Middelhavet. Og der sker der det, at det er sådan, jeg ved ikke, om I kan huske nogen af jer, det må jeg kunne huske. Ja, ja. Og den tager på mange sprog og så videre. Og så pludselig kommer Bent forbi med to øller, og så kunne jeg se, hov, der har jeg fanget noget der. Så han bestående først i et par minutter, så satte han sig langsomt ned ved siden af Tøger, og så satte han øllerne, og så gik han ellers på komedie, så var han virkelig med. Og der vidste jeg godt, nu er jeg fat i noget. Og da sangen var færdig, så blev han helt flov over, at der sidder en og venter, han har ikke fået sin øl, og der er gået 5 minutter, hvad er det noget der? Og Tøger sagde, at den er hjemme, jeg tager dig, og det her, det skal vi gribe an på den rigtige måde. Og så startede jeg i Vise Værtshuset 1. maj 69, og 1. august sagde mit job op i Bladkompaniet. Og så er det gået slag i slag siden. Men jeg var faktisk herinde det meste af den sommer, og jeg kan faktisk synge en sang, som var en af de sange, som jeg sad i Bladkompaniet og skrev. En gang om måneden, så kom jeg ind til min chef, og så skulle jeg ligesom vise ham, hvad jeg ligesom sad og arbejdede med. Og jeg lavede sådan nogle flowcharts. Jeg var EDB-planlægger. Og jeg lavede sådan nogle fine flowcharts og sådan over ordregangen i Bladkompaniet. Og han sagde, det er fint, Skoller, bare gå videre med det, og så videre. Ikke? Og den dag i dag ved jeg ikke, om han ikke også sad og skrev sange i sin tid. Fordi han kunne i hvert fald ikke gennemskue, at jeg gjorde det. Men en af de sange, jeg lavede der, det var den her. På en dejlig sommeraften havde jeg nippet lidt til saften på en lille, meget hyggelig landsbykro. Og så lagde jeg mig i grøften, men så hørte jeg en snøften. Og en gris kryb ned til mig og gik til ro. Jeg snorkede uforstyrret der i grøften sammen med dyret, til en ældre dame kom og sagde til mig, der er væsner, som man kender på deres valg af nære venner. Hvorpå grisen rejste sig og gik sin vej. En anden, som jeg også sang dengang i Vise Værtshuset, det er en sang, der handler om en lille grå dame med en lille grå reklame. Og det er faktisk en sang, der handler om religion. Det er jo lidt dristigt at synge i dag. Det var en søndag klokken 9, så rolig og så hyggelig, med en god bog te og ristet brød med smør. Jeg nød min tjek tobak,
mens teen stod og trak, da jeg hørte denne banken på min dør. Der stod en lille grå dame med en lille grå reklame, for jeg tror det var et fyrtårn af en slags. Hun sagde, at grunden til hun kom var den, at man sagde, at hun blev from, hvis hun gik systematisk efter kraks. Hun havde en lille grå hat, og tøjet var gråt og mat, men blikket var velsignet himmelvendt. Hun holdt det lille blad, som hun kunne uden ad, og sagde, der stod det hele snart var endt. Jeg tog imod det lille blad og mumlede noget om, og hvad, det kan vel ikke skade at kigge på. Jeg sagde farvel og tak, men fik halvanden times snak, før langt om længe damen var gået. Jeg slog mig ned i hyggekrogen og åbnede atterbogen og fandt det sted, hvor jeg var kommet før. Jeg tænkte, sikken man må lide, men fik knap nok læst en side, før jeg hørte denne banken på min dør. Nu stod der to grå damer med to små grå reklamer, for jeg tror, det var et fyrtårn af en slags. De sagde, at nu kunne de blive fromme, for her var så rart at komme, at jeg havde fået et kryds i deres kraks. Tak skal I have. Så kom jeg i øvrigt på turné med Dirch Passer, og det var fordi, at han var ude med et show, hvor promoteren synes, at der manglede faktisk 20 minutter. Man kunne ikke rigtig byde folk med de priser, at det kun var en time show. Og promoteren spurgte Dirch, hvad med at tage Eddie Skoller med? Jo, siger han, hvem er hun? Og jeg kom så med, og det gik rigtig godt. Jeg havde så min egen afdeling, og så var der en dag, hvor vi var i Tønderhallen. Og vi optrådte for 1.500 bloddonorer. Og så sker der det, at midt i min afdeling, så forsvinder alt lyd. Der var intet lyd tilbage, og alle de der folk, der havde med lyd og så videre at gøre teknik, de løb rundt og fattede overhovedet ikke, hvad der var sket. De kunne simpelthen, der var ikke nogen sikringer, der var røget, der var intet. Jeg prøvede at råbe og så videre, det kan være svært til 1.500 bloddonorer. De er jo lidt blodfattige også, de har jo lidt trætte og så videre, ikke? Altså, men så viser det sig, følgende er sket. Dirch, han var gået op for at få en sodavand i kantinen, det vil sige i kiosken, som ligger oppe i forhallen, og der er sådan en glasruder, som man kan se ned i hallen. Og der står han der hos kioskmutter der og siger, at han skulle have en sodavand. Og så siger hun, hvad siger du? Og så siger han, jeg skal have en sodavand. Hvad siger du, siger hun. Okay, det hører, siger hun. Og så siger han, jeg skal have en sodavand. Så siger hun, et øjeblik, siger hun så, ikke? Så går hun hen, og så trykker hun på en hovedafbryder. Og så kommer hun tilbage, og så siger hun, værsgo, siger hun så, man skal passe over, for man kan ikke høre her. Og så med alt det støj, der er dernede. Og så, Dirch, han kunne ikke forstå, hvorfor lurer folk rundt dernede. Og så efter han har fået sin sodavand, så går hun hen og klikker den på igen, så kommer lyden jo igen. Det var før, man havde de der moderne PA-systemer osv. Der styrede det hele fra kiosken. Men det vi skal i aften, det er, at vi skal igennem nogle shows, altså nogle klip fra nogle shows. Og vi gør det hele i kronologisk orden. Så jeg begynder med meget, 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 meget langt, ikke i Tønderhallen, nej. Men jeg begynder med meget langt hår, og håret bliver så efterhånden, som årene går, så bliver det kortere og kortere, og det starter meget mørkt, meget sort, så bliver det mere og mere gråt. Så her starter vi i Falconer Teatret i 1979. Hej, Mære. I dag skal vi høre om blyanten. Jeg har lavet en sang, der handler om en blyant. Nu skal I bare høre. Her har jeg en blyant.
det er klart, det er ikke nogen rigtig blyant, jeg holder. Jeg lader, som jeg holder en blyant. For ellers ville du ikke sætte fantasien i gang hos børnene. Men til jeres orientering vil jeg altså sige, at jeg holder altså blyanten på den korte led. Nå ja, men der kunne jo være nogen, som troede, det var en meget kort blyant, jeg holdt på den lange led. Men da det tilfældigvis er en blyant, som er forsynet med viskelæder, så ville der jo i givet fald ikke være plads til andet end viskelæderet. Så var det jo ikke rigtig nogen blyant. Nu skal I bare høre. Jeg bruger den her til at pege med. Dette er en blyant. En blyant har to ender. Læg mærke til, hvordan jeg fik listet lidt matematik ind der. Den ene, den er spids. Au. Det er den anden ikke. Og nu er det, vi skal forsøge at få børnene med og få dem aktiviseret. Og så siger man, kan en blyant tale? Nej, det kan den ikke. Kan en blyant grine? Nej, det kan den ikke. Kan en blyant fløjte? Nej, det kan den ikke. Og så kommer det, ja, der er 42 vers, selvfølgelig. Og så kommer det pædagogiske højdepunkt. Kan en blyant skrive? Nej, hvad? Ja, det kan en blyant. Tak skal I have. Og i morgen, ja, ja. Og i morgen, så kommer jeg igen, så skal vi høre om kuglepinden. Det er faktisk også grunden til, at jeg kom her i aften, ikke? Det er sådan set ikke så meget for at snakke om penalhus, vel? Altså, det er mere for at præsentere for mit nyeste Hugo-hit, ikke? Altså, nu har jeg jo lavet mange hits i tidens løb, ikke? Jeg har populært sagt hittet på mange hits, ikke? Tit, ikke? Jeg har for eksempel de hits, som er gået ind af det ene øre, ude af det andet øre på publikken, ikke? Det er min transit, ikke? Og så har jeg de hits, som er kommet ind på listerne og røget lige så hurtigt af det igen, man. Det er min exit. Altså, nu er det ikke lige at lave et hit, vel? Det er ikke alle om der går hen og laver et hit, vel? Jeg mener, der er flere bestanddele i et godt hit, ikke? Altså, flere ingredienser, ikke? Altså, ikke? Jeg mener, hvis jeg skulle nævne nogle af de vigtigste, ikke, så vil jeg nævne sådan noget som... Ja, hvad skal jeg nævne? Skal jeg nævne? Altså... sådan lige på stående fod, altså, jeg ved ikke... Nu kommer det lidt bag på mig, at lige skulle få det spørgsmål, ikke? Nå, jeg vil godt nævne sådan noget som teksten, ikke? Og for så vidt også melodien, ikke? Bare for at nævne et par eksempler, ikke? Altså, jeg har altid bestræbt mig på at lave en tekst, der ligesom snakker til folk, ikke? Der flytter noget, ikke? Altså, ikke bare snakker til flyttede folk, det er ikke det, jeg mener, vel? Nej, jeg har ligesom prøvet at sætte mig ned på det plan, hvor folk befinder sig på, ikke? Nå, jeg ikke griner, men det kan sgu være nødvendigt, mand. Man må ligesom prøve at identificere sig med problemerne, ikke? Det er sådan set det, jeg gør, ikke? Jeg mener, ja, jeg sidder lige og snakker. Altså, okay, nu kan jeg prøve at citere fra min sidste Hugo-hit, ikke? Nu citerer jeg altså, ikke? Altså, citer kolon, ikke? Der er smuttet ned og hylde mig igen, mand. Nå ja, man har ikke nogen computer, vel? Altså, det var noget med hu. Hugo. Tak skal du have, Marker. Det er ham, vi kalder speedmarkeren ude i byen, mand. Altså, jeg sidder lige og snakker, mand. Altså, Hugo var min ven. Nu er han det igen. Men ind imellem var han det nu også. Det synes jeg siger ret meget om samfundet, mand. Okay, nu kan I få den med et par klodser på også, mand. Altså, det andet snak, det kan blive lidt for intellektuelt, mand, ikke? Altså. En forhylder det her.
var min ven. Han er den nu igen. Men indimellem var han det nu også. Ja, han var sku. Hugo har et hus. Han er på Antabus. Men indimellem var han også Ubuko. Se, for I ligesom skal fatte noget af det her, ikke? Så må I vide noget om, hvordan man laver plader, ikke? For det er klart, sådan her lyder det ikke på pladen, mand. Er du sindssyg, mand? Så solgte jeg aldrig en ærlig skive, mand. Men nu ved I jo ikke rigtig noget om det at lave plader. Skal vi være enige om det, mand? Men jeg er jo ganske almindelige mennesker, ikke? Okay, I kan være lige gode for det, mand, altså det. Ja, nu har jeg lavet ret mange plader. Ja, det har jeg sådan set. Jeg har sgu lavet mange plader, mand. Jeg skulle være den første til at fortælle lidt om den jargon, man bruger, ikke? Nå, nu brugte jeg et fremmedord igen, mand. Altså, jargon, ikke? Det er svensk. Altså, der var en gong, ikke? Altså, når man skal i studiet, skal jeg skrive. Og båndet ruller, ikke? Og der er hul igennem. Altså, hul igennem, det vil sige, at mic'sene, de virker. Hul tro, som man kalder det, ikke? Så starter man med forspillet, ikke? Der er for eksempel noget, jeg ikke vidste det. Man starter altid med forspillet, mand. Også inden for musikken, mand. Jeg kan godt lide at være lidt pikant en gang imellem, mand. Nå ja, men i det her tilfælde, der startede jeg med at tjale mig lidt ind på gitaren, ikke? Og så efter en 3-4 minutter, så joinede jeg bassisten, ikke? Det vil sige, at han faldt ind, ikke? Altså, ikke faldt ind i studiet. Bum, bum, bum. Åh nej, altså, han joinede tjalen, ikke? Det lyder ret fedt, ikke? Jo, det der udtryk fedt, det er jo fuldstændig passé, mand. Hvordan kan jeg bruge sådan noget? Det er jo helt outdated, mand. Hvis noget kører i dag, så siger man, det er bare fast arbejde, mand. Eller hvis det cykler ud på alle dupperne, mand, så siger man, det var ad hylde med ren overtid. Det kan jeg godt love dig, mand. Nå ja, men lidt efter så joinede trommeslageren happeningen, ikke? Det bare var for hovedklang med os, mand, ikke? Så var der et kor på 22 i den ene side af studiet, som sang shalalalalala. Det var kanal 22, mand. Med mellemrum, mand. Og så er der 24 i den anden side, som sang. Det var stereo, mand. Men den kvikke læser vil selvfølgelig bemærke, at der var to flere derovre, end der var der, mand. Det var fordi, der var fire derovre, der stammede, mand. Så var der to bagved, som sang. Til gengæld sagde det hele tiden. Det skiftes bare til at trække vejret, mand. Så kom strygerne og blæserne, mand. Her kan jeg ikke lade være at grine, mand. Helt spontant, mand. Haha, mand. Høj kæft. Her plejer jeg at fyre noget meget skægt af, mand. Jeg plejer at sige, så kommer strygerne med en lille blæser på, mand. Det er det, jeg selv lavede, mand. Det synes jeg er meget god, mand. Jamen, helt der. Jeg kan godt lide sådan noget sofistikeret humor, mand. Hvor man lige skal bruge den der, ikke? Ja, den har du fattet. Det kan jeg godt mærke, mand. Det er ikke sådan noget plat noget, ved du. Altså, ved I hvad? Helt ærlig, ikke? Helt down to earth, ikke? Jeg kan sgu godt morre mig sammen med ganske almindelige jævne mennesker, mand. Og jeg bare det ikke bliver for længere gang, ikke? Og så efter en 3-4-4 minutter, ikke? Så kom jeg. Jeg er god. Så siger koret, hvor god. Hugo. I øvrigt så er både Blyanten og Hugo, det er eksempler på numre, der er blevet til på scenen. Det er faktisk sådan, at dengang med Blyanten, det var fordi, jeg synes, at man i børneprogrammerne på tv, der talte man direkte ned til børn. Det var som om, at man gjorde det så enkelt, så man slet ikke troede, at børnene kunne fatte mere end tre akkorder. Altså, ligesom, det var det, der gjorde, at jeg faktisk gjorde på en skole, hvor jeg selv har gået, og hvor mine små børn går nu på Skorgårdsskolen, hvor jeg optrådte, så begyndte jeg lige pludselig at sådan efterligne de der børneprogrammer, og det blev til Blyanten, og så gik jeg selvfølgelig hjem og tænkte lidt mere over, hvad det egentlig var, jeg havde gjort, og det fungerede egentlig meget godt, og så skrev jeg lidt videre på det, og,
Og det blev så til det nummer. Hugo, han er en karikatur af en, jeg engang arbejdede sammen med. En musiker. og så er han er så også blevet til ved, dels ved en bestemt figur, men også sådan brokker, som jeg har hørt. En gang, hvor jeg sad på et værtshus, så var der en ved et bord ved siden af, som sagde, altså nu vil jeg sige, ham Knud, mand, det er fuldstændig absurdst, mand. Altså, det er ikke fordi, han har jord i hovedet, men lad mig sige det på den måde, der æder mig med plads til det, mand. Og det er klart, sådan nogle, det ryger lige ind, ikke? Men så er det også sådan, altså, når jeg nu nævner det her med, at man laver numre på stedet, altså man forsøger sig og kaster sig ud i at lave noget på stedet, det er jo sådan, at det gør man desværre mere, når man føler, man har alt at vinde og meget, meget lidt at tabe. Men efterhånden, så man bliver mere etableret og så videre, så tør man ikke helt det samme, desværre. Og det er jo sådan, at når en figur, som for eksempel Hugo, skaber sit eget univers, og ligesom det vokser ud af den figur, så kan det let blive sådan senere hen, at man propper et univers ind i figuren. Det kan stadig være sjovt, altså, men det er ikke helt det samme. Det får ikke den samme, uskyld, eller hvad man nu skal kalde det. Men det var bare lige et par ord om det. Nu vil jeg synge en sang mere, som også er fra en tidlig tid. Jeg skal bare lige stemme gitaren. Jeg skal lige sørge for, den stemmer. Det, jeg har her, det er en automatisk tuner. Den kører ved hjælp af proceskontrol. Ikke, vi kender noget til proceskontrol. Process control. By the way, a very good friend of mine. A very, very good friend of mine. He's a professor at the Technical University of Bombay. And he used to teach his students process control. Do you want me to tell you what he used to tell his students? Do you want me to? I'll be only very happy to tell you. He used to say, it's better to be in process than out of control. Ej, for at være helt ærlig, den fungerer på en lidt anden måde. Der er en meget lille japaner, der sidder inde i her. Som går, kododo, chodoko en toyoso, shinji o kododo koto, chodoko yo, chodo, shinji, chodo, chodo. Jeg skulle hilse. I øvrigt. I øvrigt, apropos japaner, så for mange år siden, hvor yenen ikke stod så stærkt. Not last week, the week before. Not like that week. Det var en vits. Very weak. Not last week. Fanger I den nu efterhånden? Tag jeres tid. Nej, men så var der en japaner, han var i London. Og så gik han ind i en bank om mandagen og vekslede et vist antal yen og fik et vist antal pund. Så om onsdagen så havde han ikke flere pund tilbage. Så vekslede han det samme antal yen, men fik færre pund. Og forstod ikke hvorfor. Det samme gentog sig om fredagen. Og så sagde han, how come? How come? I come to Pang on Monday, get so many pung. And I come to Pang on Wednesday, get so many pung. And I come to Pang on Friday, get so many pung. How come? Well, sir, if that is the case, it must be due to fluctuations. To what? Fluctuations. And fuck to Europeans, too. Men, nu, tilbage til en vise.
som står blandt sten og vandpytsvand i snarere gave 5. Den allerførste løvetand, som blomstrer bag en skraldespand i snarere gave 5. Så skulle nogen plukke mig, og nogen skulle være dig. Du hæftede mig til blusens kant med en hårnål, du mig nænsomt bandt, og så var jeg jo med. Og jeg skulle gøre dig så fin i udsalgstyl og musselin, når vi gik ud i dag. Og tro jeg var en diamant mod blusens tynde blonde kant, og alle skulle se. Så gik min travle arbejdsdag til lyden af dit hjerteslag. Om aftenen kom du dødtræt hjem af trappen op i nummer 5, men jeg var stadig med. Og hjemme gled du ud af kjolen, vaskede hænder, hals og kind, og tog dit nattøj på. Din omsorg var som kvinders flest, du hentede det, jeg trængte mest, et æggebær med vand. Så får jeg pladsen ved din seng og ser på, at du sover ind. Udenfor er himlen blå. Den lykke en løvetand kan nå er over al forstand. Og endnu en kærlighedssang, men nu er det blevet en lidt anden situation. I hold your hand in mine, dear. I press it to my lips. I take a healthy bite, dear, from your dainty fingertips. My joy would be complete, dear, if you were only here. But still I hold your hand as a precious souvenir. The night you died, I cut it off. I really don't know why. For now each time I kiss it, I get bloodstains on my tie. I'm sorry now I killed you. Our love was something fine. And until they come and get me, I shall hold your hand in mine. Ja, og nu er vi nået frem til året 1981, hvor jeg er kommet på Bellevue Teatret, og det skal være det næste, vi ser. Jeg blev født på en sten. Jeg blev døbt i et hav. Jeg voksede op mod en himmel og vokser ned mod en grav. Alt det du ser omkring er formet af mig. Så lad mig være hos dig. Jeg sang for en væg, og jeg sang for en vind. Jeg sang for et vindue, du lukkede mig ind. Alt det du hører omkring er sunget af mig. Så lad mig være hos dig. Jeg gav dig en jord, og jeg gav dig mig selv. Nu har jeg kun håbet og mit luftkastel.
Men alt det du er, har du fået i en ramme af mig. Så lad mig være hos dig. Jeg blev født på en sten, jeg blev døbt i et hav, jeg voksede op mod en himmel, jeg vokser ned mod en krav. Alt det du ser omkring er jo formet af mig, så lad mig være hos dig. Du får en pose med bonbon, for det er blomster altid falder. Og du får ikke nogen ballon, for det balloner går og knaller. Bonboner holder sin façon. Her er en pose med bonbon. Jeg håber du vil gå en tur, og at din mor siger du må det. Så spørger vi en der har et ur, jeg afleverer dig klokken 8, som en af morte postillon. Her er en pose med bonbon. Det er ligesom om mit hjerte klør, for det er du vil være min kæreste. Og folk er nogle dumme køer der griner eller tror det værste. I ser den lange lort leon. Du får en pose med bonbon. Charmaine er ikke nær så sød, Charmaine er ikke nær så dejlig. Charmaines peruk er alt for rød, og hendes tænder er med fejl i. Hun tabte 3 den her sæson. Du får en pose med bonbon. Hvor er det dog et yndigt vejr, musik i parkens pavillon. Men sig mig, er den lange der, er det ham din ven Leon? Jeg tror jeg må hjem desværre. Kom med min pose med bonbon. Charmaine, hej Charmaine, Charmaine, hej Charmaine. Du får en pose med bonbon, for det er blomster altid falder. Og du får ikke nogen ballon, for det balloner går og knaller. Bonboner holder sin façon. Her er en pose med bonbon. Jeg synes, at det ikke er kommet i aften for at synge små søde sange, men der er da sindssygt, man. I har sikkert undret, hvorfor I ikke hører fra mig den senere tid, man. Men det har sin forklaring, men jeg har overhovedet ikke været hjemme, man. Jeg har været på højskole. Der er der, man! Det kom så sådan set af, at det at lave plader, det er jo ikke, hvad det har været herhjemme, man. Og for så vidt heller, hvad det bliver, vel, for den sags skyld, men altså. Men da jeg hørte mig selv i Sio 413, ikke? Så sagde jeg til mig selv, man. Hugo, man. Det der, det er absurdst. Du må finde nye veje, man. Tænke kreativt. Så var det, at jeg joinede noget græsrodsarbejde, man. Men det var et bad trip, det kan jeg godt love jer, men altså også imellem, man græsrødder, man, det smagte af helvede til mig. Men så en dag, ikke? Så kom jeg til at vælge transistoren, man. Så den røg over på programmet, ikke? Og så, jeg ser lige og snakker, man. Og så toner det ud i æderen, men Asgaard Højskole kor med denne her. Jeg bærer med smil min byrde, jeg drager med sang mit læs, mand. Det må som skrevet om mig, mand. Jeg er som den smilende hyrde, der gænder sit kvæg på græs. Det er jo som skrevet om jer. Det var simpelthen, ja, jeg sidder lige og snakker, mand. Altså, det var simpelthen the moment of truth. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal udtrykke det, men the moment of truth. Nu ved jeg ikke, om jeg kender til engelsk, men altså... det er ikke noget med trusemoment at gøre, mand.
Altså, det betyder, der noget, der går op for en, ikke? Altså, nogle skæld, der falder fra brystet, ikke? Altså, nu, man snakker så meget om, hvad ved du med dig selv, man? Hvad ved du med livet og alt det der, ikke? Men det er jo ikke det, det handler om, man. Det, der handler om, det er rødderne, man. Baggrunden, man. Jeg er ikke backinggruppen, det er ikke de røde, jeg snakker om, man. Jeg snakker om ånden, man. Kultur, man. Hvor kommer du fra, man, ikke? Jeg er ikke om det bagsvæl eller Grevestrand, men altså, jeg snakker om... Bare tage noget sådan sproget, man. Inden for pop og politik, man. Det er jo lousy. Det er her, højskolerne kommer ind i bølget, man. Det er fremtiden, man. Det er evident. Jeg kan godt lide at vide, hvor mange af jer har været på højskole, man. Kan man lige se op med krabberen? Der må lige se, hvor mange har været på højskole. En, man. To, man. Tre, fire. Fire ud af 500, der er en forklaring på, at Danmark røber røven, man. Det skulle ikke undre, om I engang ved, hvem Grundtvig var, man. Nå, I kender ham måske fra Grundtvig Radio. Det er også det eneste, man. Grundtvig, det var ham, der startede hele højskoletjælen. Han er opkaldt efter Grundtvigskirken. Der er ret meget, I ikke ved, kan man godt sige, man. N.F.S. Grundtvig, man. Niels Frederik Sonny Grundtvig, man. Så ved I sikkert heller ikke, hvorfor det hedder højskoler. Ja, det er ikke noget med at være høj at gøre. Den røger jeg sgu også på, man. Nej, altså, det var fordi, man byggede skolerne ret høje, ikke? Altså, nu i modsætning til lille skoler, ikke? Men, det er også mere for børn, kan man sige, ikke? Det er jo klart, man. Altså, det hænger jo sammen med alt sammen, man. Altså. Men, altså, jeg kan godt sige, at sådan en højskoleophold, man, det flytter nogle grænser, man. Det gør jeg da altså. Jeg kan godt sige, at personligt, jeg er blevet meget mere Lars. Altså, hvis jeg skulle give et eksempel på, kan jeg godt sige, at jeg mener, i dag, ikke? Altså, jeg mener ikke i dag, vel? Altså, jeg mener ikke i dag, vel? Jeg mener ikke i dag, modsatte jeg i går, vel? Det, jeg mener i dag, ikke? I bred forstand, ikke? Altså, ikke hele dagen, det er ikke det, jeg mener, vel? Jeg mener nu, ikke? Altså, ikke lige nu! Jeg mener nu, ikke? Altså nu, ikke? Jeg mener... Ja, hvordan skal man forklare sådan nogle parpoder sådan noget, mand? Det er sådan noget, man lærer på skolen, mand, og tænker abstrakt. Altså, okay, ikke? Hvis jeg skulle give et eksempel på, at jeg er blevet mere sådan broad-minded, ikke? Så kan jeg da godt sige, efter jeg har været på højskole, der kan jeg da godt snakke med en fremmedarbejder, mand. I griner, men det kan jeg sgu da, mand. Det kan jeg! Jeg siger, at det kan det, men... Altså, bare det ikke bliver for længere gangen, man. Altså, man laver sådan noget, man. Man laver sådan noget på skolen, man. Der var flere folkeslag på holdet, man. Der er der både bornholmer og... nordjyder, tjekker og jugoslaver, man. Og oceaner, man. Og en grønlænder, man. Ham eskimoen er ved meget skæmme, man. Når vi sad rundt om bålet og fik vores kaffemix, så sammen vi altid den her What did you learn in Thule today, man? Den er jeg selv lavet, den siger jeg sgu da meget god, man. Og så oceanerne, man. Jeg siger jer, man. Tumper, man. Hej. Jamen, man tror ikke, det er sandt, man. Altså, de der års historier, de fortæller, man. Det er jo sandt. Jamen altså, helt ærligt. Jamen altså, helt ærligt, ikke? Altså, helt strejt, ikke? Altså, nu vi har hinanden, men der må jo gøres noget, mand. Jeg forstår da godt, at alle fuglene falder ned i Aarhus for tiden, mand. Det vidste de måske ikke engang, mand. Det er jo forfærdeligt, alle mågerne, mand. De flyver over med halv vingefar, mand. Mågerne laver lige den her, mand. Og jeg ved det, man. Ja, de var jo på skolen, man. Jeg havde det helt ind på nærhold, men jeg kunne røre ved dem, man. Jeg kan godt fortælle, man, de alle sammen valgte det samme fag, ikke? Der var sådan en valgfag, man kunne vælge, ikke? Valgfag hed det, ikke? De havde valgt et fag, der hed den danske sangskat, ikke? Og så gik det helt den første uge, man. Jeg siger og skriver helt den første uge, man.
og sang se den lille kattekilling og lille kat på vejen. De troede, der stod den danske sang kat. Så kom de bagefter og sagde, det var en misforståelse. Og så var de tynde, mand. Jeg siger, at de var tynde, mand. Streger i luften, mand. Tynde, mand. Så tænkte jeg, hvorfor de så tynde? Ja, jeg tænkte jo bare, jeg kunne aldrig drømme om at sige det. Det ville være diskriminerende og sindssyge, mand. Jeg tænkte, hvorfor de så tynde, mand, ikke? Men så var det, at jeg lagde to og to sammen, ikke? Altså ikke oceaner, men altså to. Så fandt jeg ud af, det var fordi, de havde læst annoncen forkert, mand. Annoncen i avisen, ikke? Annoncen for højskolen, mand. Der stod jo tag på højskole, ikke? De troede, der stod tag på højskole, mand. Det er gas, I skal ikke tro på. Det er bare noget, jeg sidder og fyrer af, mand. Ha, ha. Det er da klart, der var nogen... Det er da klart, der var et par stykker, der var lidt tykkere ind imellem, mand. Det er klart, det var dem, der var på skolen lidt længere tid, mand. Men altså, som sagt, var der flere fag, ikke? Der var både... Der var den danske sangskat, det har jeg nævnt. Ikke? Så var der sprogets nuancer. Så var der dansk lyrik fra Stukkenberg til Kjeld Haik. Samling og smøring af knallerne. Og personligt havde jeg tekstanalyser af volleyball, mand. Nu ved jeg ikke, om jeg ikke kender til tekstanalyser, altså... Nå ja, der er fem, der har været på højskole, men resten, man, hvis jeg skulle forklare sådan lidt populært, hvad tekstanalyse er for nogle for almindelige mennesker, altså, tekstanalyse, altså, ja, hvad skal jeg sige, men altså, det kan jo hurtigt blive for intellektuelt, men altså, Nå ja, altså, man kan godt sige, det er analyse af tekster, ikke? Uden at sige for meget, ikke? Altså, hvis du giver et godt eksempel på en tekstanalyse, så vil jeg tage sådan en som den her, der er ret meget op i tiden, den her, vi elsker vort land, ikke? Sankt Hans, de her popdrejende går og synger, Shubba Hubba, eller hvad det hedder, man. Altså, nu har jeg sat mig ind i teksten, ikke? Jeg brugte 4 uger på den tekst, men jeg vil også sige, altså... Jeg kan godt love en ting, men det hedder overhovedet ikke på fædrenes grav hundetænde, mand! Det er løgn! Det hedder gravstener! Det er jo en slags æbler. Men hvor skulle de vide det fra, at de hælder op, drenge? De har jo ikke været på højskole, mand. Ligesom den anden, de synger, mand. I østen stiger Olsen op. Det er løgn! Jeg ved, hvad jeg snakker om, mand. Det hedder solen! Og jeg satte de to tekster over for hinanden. Det er det, man kalder sammenlignet litteratur. Altså, ikke? Okay, altså, I skal jo lære det en gang, ikke? Altså, så satte jeg dem over for hinanden, ikke? Og hvad fandt jeg ud af, man? Solen og Olsen, det er samme bogstaver. Nøjagtigt også, så det er samme bogstaver, man. Hvad kan man udlede af det? Det kan sgu heller ikke stave. Også en anden en, ikke, som jeg lurer lidt på, det var den her, den gamle en, altså den her underlige aftenluft, man. Det var et fedt hit, de gamle damer. Øenslæger, man. Protestsang. Luftforurening, man. Det er da for ham, man har ordet slæger. Der er ret meget, jeg ved, man er da også sindssyg, man. Okay, dengang hed det en øenslæger, ikke, altså. Det er da kun fordi, man ikke havde landsdækkende hitlister dengang, man. Ja, det siger jo en efterhånden, mand. Ja. Men ligesom jyden, han er stærk og sej, det var en fed blik og slager, mand, dengang. Man. Man kan også lave tidsanalyser. Også meget interessant, altså time analysis. Det vil sige, at man tager en tekst, ikke? Så kan man sige, hvornår den skrev. Eller hvornår den i hvert fald ikke skrev. Det var jeg ret skrab til, mand. Altså, man, jeg kan godt give et eksempel, ikke? Tag den her grøn af vorens hæk, kåben kastes væk, ikke? Så spørger man lige sig selv, hvad med genbrug? Jomfruer sig alt på voldens sol. Det er i hvert fald før grevinden Dan, og det er helt sikkert, mand. Der er også den anden, den her. Katinka, luk vinduet op. Det er i hvert fald før oliekrisen. Det er med garanteret. Jeg har også lurer lidt på den anden, den der. Der er dyndigt land, ikke? Der er dyndigt land, Danne. Der er noget i den, der holder, der er noget, der ikke holder. Men det er der sådan set, ikke? Vi går godt igennem, ligesom vi går på højskolen. Altså line for line, ikke? Altså, der er dyndigt land. Det står med brede bøge. Det holder. Beautiful, man. Nær salten Østerstrand. Hvorfor skal det gentages? Som om vi ikke har fattet det med de østers fra starten. Det bugter sig i Bakkedal, det hedder gamle Danmark. Det holder. Og det er Frejersal, og det er Frejersal. Så er man på repeaten igen, man. I øvrigt aner ikke, hvad de snakker om, at Frejersal, det lyder som noget med indendørs fodbold. Ved snor, man. Så den her lige lurer lidt på, man. Dun dun dun.
dynd i dynd i læne. Det står med brede bølge. Med selv den øster strand. Det er selv der peber. Og det bugter, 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 bugter ned i Bakkedal. Og det hedder gamle Danmark. Og det var frøj, og det var frøj, og det var frøj, og det var frøj, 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 frøj. Og det var på fjerde sal. I øvrigt, så netop på Bellevue Teatret der, så sang jeg en sang, der hedder Jeg er bekymret. Hvor jeg sang, jeg er bekymret for dit, jeg er bekymret for dat. Altså, hvor jeg alt var bekymret af mig. Og det handlede også om, at nu var jeg bekymret for, at sangen var blevet for lang, og der var måske ikke nogen, der kunne lide min sang. Og det var altså i det hele taget, jeg var bekymret for hvad som helst. Ikke? Så var der en aften, hvor jeg havde fået at vide, at der var kommet en hestevogn fra bakken. Og der var altså nogen, der var rimelig påvirket der, så og der var, de havde balloner med og det hele, ikke? Og så var der en af dem, han sad sådan på 5. 6. række, og da jeg sang, de startede med de lidt mere stille sange, som Født på en sten der, så han sad og kommenterede det hele, ikke? Og folk var jo irriterede og tyssede på ham. Men da jeg så nåede til den her med, jeg er bekymret, så tænkte jeg, nu skal jeg lige prøve at give en til ham der, ikke? Og så sang sangen, så sagde jeg, nu er jeg bekymret, fordi sangen ikke lyder, som den skulle. Og jeg er bekymret, fordi der er nogen, der er lidt for fulde. Så klappede folk, og det var jo nok sjovt, hvorefter han, nu skal I forestille jer, at han sidder og kigger den her vej, så vender han sig om mod publikum og siger, yes, det er mig, han synger om, mand. Vi kammerater mig og Eddie, mand. Yes, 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 mand. Heldigvis 4 minutter efter faldt han i søvn, så så det er ikke altid det lykkes, de der små knep, man kan lave. Men i øvrigt, det der med improvisationer, det kan godt være, at man tager illusionen fra mange, men altså, de fleste improvisationer, såkaldte improvisationer, som man ser, de er i virkeligheden ikke det, man, hvis man skal være ærlig, må kalde ægte improvisationer. Der er 3 slags improvisationer. Der er de afledte improvisationer. Det er, nogen kommer for sent. Det sker næsten hele tiden. Og så kan det være, at der er nogen, der griner på en sjov måde, eller der nyser, eller der siger noget. Altså som ganske normalt, man sådan kommer med små kommentarer. Og det er en afledt improvisation. Og det er det mest hyppige. Så er der den manipulerede. Det er, at man siger noget fra scenen, som man ved højst sandsynligt afføder en reaktion, og den kan man så bruge og gå videre på. Og så er der den tredje, det er den ægte improvisation. Det er absolut mest sjældne, fordi der har man ingen mulighed for at kunne have forberedt sig på det, der sker. Altså for eksempel en, der føder på 6. række, ikke? Altså. Hvor man kan sige, det har man ikke haft nogen mulighed for at prøve før. Måske har der været en på 12. række. Altså. Nej, men jeg har faktisk været ude for, da jeg var i Glassalen i Tivoli, hvor vi senere skal se nogle klip fra, jeg plejer jo at komme ind, ligesom jeg gjorde her, og sige, hvordan har I det, og sidder I godt? Og der er altid nogen, der siger, nej, jeg kan ikke se, for det der søjler og sådan noget, det er inde i glassalen. Eller så kan man bare sige, du kan bare købe nogle bedre billetter, din fedte røv, ikke? Altså sat dig heroppe foran. Men altså, der er altid nogen, der kommenterer. Altså, der er nogen, der svarer på det, ikke? Og så var der en dag, hvor jeg stiller det spørgsmål og siger, sidder I godt? Og så er der en pige, en meget yndig pige, som sidder på 5. række, som siger nej. Så siger hun, hvad er problemet? For hun kunne både se og høre osv. Så sagde hun, nej, jeg skal tisse. Og så sagde hun, det kan der sådan set rådes bod for. Eller rådes bod på. Tak, tak. Det kan der rådes bod på. Jeg har min souffløse heroppe foran mig. Det er jo fordi, hvis du går ud igennem den svingdør, der er der, og så lige ind til højre, så er der dametoilet der. Så sagde hun, nej, det vil jeg ikke, fordi jeg vil ikke gå glip af noget.
Så sagde jeg, ved du hvad, jeg lover dig, jeg siger intet, mens du er ude. Og jeg øjnede faktisk muligheden for et rigtig sjovt nummer. Forestil jer, der er en, der går ud, og så er der fuldstændig stille. Så kunne man selvfølgelig lege med tanken om, at vi siger, nu går vi alle sammen, så er vi væk, når hun kommer tilbage. Eller et eller andet, ikke? Men jeg synes, det var en lidt sjov idé, at der var fuldstændig stille. Intet, der skete, ikke? Så sagde hun, det tror jeg ikke på. Så sagde hun, ved du hvad, okay, jeg går med dig. Det troede hun så heller ikke på. Så rejste hun sig, så gik jeg med hende. Og så spotten fulgte mig hen til svingdøren, og hun kom så hen til svingdøren, og var meget forbavset over, at jeg mødte hende der. Det gjorde jeg så. Og hvad hun ikke tænkte over, det var, at jeg havde jo mikroport på. Så går vi ind, og hun går så ind gennem den første dør ind til toiletterne, og den holdt jeg lidt på klem. Og så gik hun så ind på en af de her bokse, og så pludselig så lyder det derindefra, nej, nu kan jeg nok slet ikke. Så. Og så begyndte jeg at sige, og så kommer hun ud, hun har hørt sådan nogle, de der cykelbukser, som sådan stretchbukser, som var meget moderne på det. Så kommer hun ud med dem og siger, nej, står du her, siger hun så. Og så siger jeg, ja, og hørt, kan vi ikke blive ved med at mødes på den her måde? Og alt kunne publikum jo høre, fordi det gik gennem min mikroport. Og da vi kom ind, så fik hun simpelthen det største bifald, altså, fordi det var. Bagefter var der mindst 8, der uafhængig af hinanden kom og spurgte, om det var den samme hver aften, som gik ud og tissede. Der var også en gang, hvor jeg optrådte på Island i Reykjavik på noget, der hedder Gamla Bio. Og der var scenen, det var sådan det blev brugt som gæstespil for operaer. Og der spillede man Parsifal, og der havde man så valgt, at scenen skulle være selve rummet, scenerummet, fuldstændig som det var, helt nøgen. Så vil sige, at bagvæggen, det var en murstensvæg. Og så var der ellers sofitterne, og jeg kom ind fra damesiden og gik ud for det i damesiden, og det gik, der var stor stemning og rigtig stor succes og så videre, og så tilfældigvis skulle bare lige nævne, men så gik jeg ud, og så kom jeg ind igen og lavede ekstra nummer, gik ud igen i damesiden, kom ind og lavede ekstra nummer, og da jeg så skulle gå ud så for tredje gang, så tænkte jeg, nu skal jeg tage fusen på dem, nu skal jeg lige så hurtigt som det kan lade sig gøre komme om på den anden side, så jeg kommer op fra kongesiden. Og den eneste måde, eftersom jeg ikke kunne flyve over, det var at løbe ned under scenen, og så op på den anden side. Og hvad jeg ikke nåede at opdage, det var, at der havde siddet et skilt på en bjælke på vej op ad trappen, hvor der stod, Warner Hovud. Og der plejede til og med også at være noget skumgummi, for det var åbenbart sket for nogle andre før mig. Og jeg bankede hovedet lige ind i den bjælke, og faldt og tabte gitaren og var fuldstændig sådan groggy, ikke? Og jeg tror, jeg har det ligesom, det må være ligesom en soldat, der bliver ramt, at det første, han tænker på, det er, lad mig komme op, der er ikke sket mig noget, selvom han i virkeligheden er fuldstændig færdig, ikke? Men det, jeg rejste mig op, konstaterede, at gitaren var i orden, kommer op på scenen, timingen med at ligesom overraske den var ligesom røget lidt, så jeg gik ind, kom så ind fra kongesiden, og så gik jeg ind, hele showet havde ellers været på engelsk. Så går jeg ind, og så sagde jeg, jeg tror, jeg har slået hovedet. Og de grinte. Det var vel nok dansk humor. Og slukket hovedet, nu taler han dansk, og så videre. Så sagde jeg, fordi jeg havde forberedt, at det, hvis jeg skulle lave det her tredje ekstra nummer, så ville jeg synge en sang på islandsk. Så sagde jeg, så nu vil jeg synge en sang på islandsk. Så de synes, det var virkelig, det var altså humor, ikke? Der ville noget, ikke? Så stod jeg og stemte gitaren, og så tænkte jeg, det er mærkeligt, som jeg sveder, men det er nok, fordi jeg er blevet bange, og så tør jeg sveden væk, så opdager jeg, at blodet løber ned. Og folk sad stadig og ketchup i hovedet, dansk og humor. Så jeg tænkte, nej, nu vil jeg ikke. Jeg vil ikke, der er ingen grund til at ødelægge den gode stemning. Der var lige nogen, jeg kunne se foran, der sad ligesom og tjekkede lidt med hinanden, om det nu var virkelig det der, ikke? Men jeg valgte at tørre med et tørklæde og tørre blodet væk, og så sang jeg Ytim grejna grunder gachtu hjorten min, ind i vor sin syndu, ek ska jæta thin, sol og vind ek syngum, og så kan jeg ikke huske mere. Men, ja, det kunne jeg så den aften, men i hvert fald, så siger jeg tak for i kvøl, og så
gik jeg ud og gik hjem, eller gik ikke hjem, nej, jeg gik ud, og så folk jublede og klappede og så videre, og så gik jeg, kom jeg direkte på hospitalet og fik 8 sting oven i hovedet. Så men det viser bare, at alt kan ske, når det er teater. Folk tror, at alt, der sker, det i virkeligheden er noget, der er planlagt mere eller mindre. Men nu er vi nået frem til 1983, og denne her gang har jeg fået hjælp af byens bedste backingband, og vi er på Trefalke-scenen. Er den på? Ja! Yeah. Er klar? Ja! Yeah. Efter 4! 4! I used to think she was the greatest thing. I really can't give her a diamond ring. She said she'd rather die than ever leave me. Well, I never saw her face since then. And if the Lord don't get her, then I will fall in a diamond. She must be somewhere on the open road. She always said she was a lonely. Verden i dag er ved at gå helt agurk. Vi ved, at det også bekymrer jer, men det er ikke altid, man ved, hvem man skal holde med. Derfor siger vi, imens tid er. Jeg holder med Kina. Kina skal man ikke grine. Glem både Moskva og Washington. Nu bliver det Peking, det handler om. Så jeg holder med Kina. Kina skal man aldrig grine. Kinesere er ikke store, nej, nej, nej. De fleste, de går cirka til mine knæ. Kinesere i Kina går der 13 på et dusine. Jeg er bange for, det ikke bliver det rene fis. Med trismi, kineseri på hybridplis. Der bliver flere og flere. Snart 1 milliard eller mere. Ligegyldig hvor man ser. De smiler og bukker og nikker og ler. Så jeg
holder med Kina. Kina skal man aldrig grine, for dem kan vi faktisk sige mange, mange tak. For Mao og Tao og pingpong og skak. Danske piger er duller, næ, giv mig forårsruller. Dertil spiser jeg en skål med kinakål. Kom med kinasko fra Irma, med komisol. Min hund er pekingeser, min kat er siameser. Og i parenteser, de begyndt sågar at gå til selvforsvar. Så jeg holder med Kina. Kina skal man aldrig grine. Bare vent og se, de er på vej. Altid villige og siger aldrig nej. Wow. Ej, chungarang, sinup, ketchup, ha, wow. Ej, chungarang, risteløg, hotta, ha, wow. Ej, chungarang. Ni hammer, ni hammer, ni hammer, drej til, ha, ha, wow. Ej, chungarang, næsehorn, wow. Ej, chungarang. Wow, ej, chungarang. Ni hammer, ni hammer, ni hammer, drej til, ha, drej, ha, ni hammer. Ni hammer, ni hammer, drej til, ha, drej. Ni hammer, ni hammer, ni hammer, drej til. Forleden dag, desværre var jeg midt i en vigtig sag. Der var jo karrieren og meget at nå. Mens jeg var væk, havde han lært at gå. En dag kunne han tale, og han sagde til mig: jeg vil være ligesom dig, far. Ja, jeg vil være ligesom dig. Og ride, ride, ranke, og solen er så rød. Se den lille kattekilling, nej, hvor er den sød. Hvornår er du hjemme, far? Jeg kommer snart. Så skal vi have det rart. Så skal vi have det rigtig rart. Min søn blev 10 her forleden dag, og fik de fodboldstøvler, som han ville have. Kan du lære mig at drible? Jeg gider jeg kunne. Desværre har jeg ikke tid til fodbold nu. Men han smilte en forstået, mens han gik sin vej og sagde: jeg vil være ligesom dig, far. Ja, jeg vil være ligesom dig. Og ride, ride, ranke, og solen er så rød. Se den lille kattekilling, nej, hvor er den sød. Hvornår er du hjemme, far? Jeg kommer snart. Så skal vi have det rart. Så skal vi have det rigtig rart. Søn blev student her forleden dag. Jeg stod parat med champagne og flag. Kom og få en snak, søn, hvad vil du med dig selv? Nu er det livets alvor, det forstår du vel. Han sagde: ikke lige nu, far. Og sendte mig et smil. Men du, far, kan jeg ikke lige låne nøglen til din bil? Kan du ikke lige låne mig nøglen til din bil? Og ride, ride, ranke, og solen er så rød. Se den lille kattekilling, nej, hvor er den sød. Hvornår er du hjemme, far? Jeg kommer snart. Så skal vi have det rart. Så skal vi have det rigtig rart.
er blevet far nu, og jeg er gået af. Jeg ringede til ham her forleden dag. Men ser jeg jo aldrig, kommer I snart? Han sagde, vi kommer lige så snart vi kan, det er da klart. Men jeg har så travlt på jobbet, så jeg må derhen. Men tag og ring snart igen, far. Jeg tager og ring snart igen. Da jeg lagde telefonen, gik det op for mig. Min søn var blevet ligesom jeg. Han var jo blevet præcis som jeg. Og ride, ride, ranke, og solen er så rød. Se den lille kattekilling, nej hvor er den sød. Hvornår du hjemme, far? Jeg kommer snart, så skal vi have det rart. Så skal vi have det rigtigt. Ja, det var dejligt at arbejde med drengene der i byens bedste backing band. Det var Tom McEwan og Billy Cross, Niels Vangkilde og Thor Backhausen. Men ellers så har jeg jo næsten altid optrådt alene. Det kan også have sin fordel, eller det har ofte sin fordel, fordi man ikke behøver at lave aftaler med nogen. Man behøver ikke holde nogen aftaler. Man kan holde den takt, man ønsker at holde, og man kan improvisere, når man har lyst til det, og man kan bytte om på sange og så videre. Men det kan også være en meget ensom affære. Og jeg ved ikke, om I kan forestille jer, når man er optrådt for et fuldt hus i Idrættens Hus i Vejle, for 1.500 mennesker, og det har været fantastisk, fordi man kommer jo tæt på hinanden. Altså man føler jo ligesom, at man bliver... Det er jo det hele handler om, det er det der, at man fortæller nogle historier, og folk gider høre efter, hvad man siger. Og så efter det slutter, så går man ned i sådan et omklædningsrum, der er beregnet til to fodboldhold. Så I kender godt det der med centerskuld og sådan nogle lange, lange bænke. Og så et baderum til 24. Og så sidder man helt alene. Og har ikke nogen at dele det med. Altså, nu tænker jeg ikke på det at bade, men altså... men det kan godt være lidt ensomt. Og så er der mange, som man møder bagefter, som siger, ja, vi ville ikke komme ned, for vi tænkte nok, der er som nok så mange, som kommer ned. Så siger jeg, du skal bare vide, jeg sad helt alene. I øvrigt så har jeg selv brugt den erfaring en gang, jeg var i New York, og så havde jeg været inde og se sådan en forpremiere med Dave Allen på et teater i New York. Og så da jeg sad i øvrigt og tog noter, fordi jeg synes, der var så mange, han havde så mange ting, jeg kunne sikkert jeg også kunne bruge, ikke? Men jeg sad også og skrev ligesom bemærkede ting, som jeg synes, ting der fungerede og specielt. Og bagefter, da jeg så gik derfra, så var jeg sådan kommet et godt stykke ned ad gaden, så tænkte jeg, hvis han har det ligesom jeg har det, så sidder han helt alene nu, oppe på sin garderobe, og kunne egentlig godt tænke sig at møde nogen og få noget feedback på det, han har lavet. Så jeg gik hen til scene en gang, og så sagde jeg, jeg kender ikke manden, men jeg kommer fra Danmark, og jeg er en slags comedian også. Så viste det sig, at han ville enormt gerne møde mig, og vi delte en flaske champagne, og så snakkede i timevis, og det var simpelthen fuldstændig rigtigt. Han var helt alene. Apropos ensomhed, så er der her en sang, der handler om den grimme ælling, som sikkert også har følt sig lidt ensom. There once was an ugly duckling with feathers all stubby and brown. Jeg skal lige stemme gitaren. Jeg skal også lige smøge ærmerne op. Fordi jeg er nemlig den idé, at i går der lavede vi også en forestilling, og der smøgede jeg ærmerne op lidt før her. Så hvis nu man laver noget, hvor man blander sig, pludselig så har jeg ærmerne nede og ærmerne op og ærmerne nede og ærmerne op. Så. Det kom jeg pludselig i tanke om. Kender I det? There once was an ugly duckling with feathers all stubby and brown, and all of the birds in so many words say, quack, get out of town, quack, get out, quack, get out, quack, get out of town. And he went with a frack and a waddle and a frack in a flurry of the eider down. That poor little ugly duckling
went wandering far and near. But at every place they said straight to his face, get out of here. Get out of here. And he went with a and a waddle and a and a very unhappy tear. All through the winter time he hid himself away, ashamed to show his face, afraid of what others might say. All through the winter in his lonely clump of weed, till a flock of swans spied the mirror and suddenly all agreed, you're a very fine swan indeed. Me a swan? I'm not a swan. I'm just a swan. Well, then take a look at yourself in that lake and you'll see. And he looked and he saw and he said, why, it is me. I am a swan. Whee! I'm not such an ugly duckling. No feathers, all stumpy and brown. For in fact, these birds in so many words say, the best in town. The best, the best, the best in town. Not a quack, not a quack, not a waddle, not a quack, but a glide and a whistle and a flurry white back and a head so noble and high. Say, who's an ugly duckling? Not I. Og jeg er bidragssanger, og min stemme fanger mig en masse skønne piger. Jeg synger om elsker og tjener passion, en 4-5.000 spiger. Og en hver kan jeg se, at jeg har fed succes, for jeg er altid i TV. Men der er en trang, jeg må have stillet det, og få mit eget billede på forsiden af Søndags-BT. Søndags-BT tænker til mig selv med min guitar. 15 eksemplarer vil jeg give far, så han kan se mit glæde fjes på forsiden i Søndags-BT. Oh yeah, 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 oh yo, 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 oh, oh, oh. Et ekstra et skal mor have, for hun går rundt og tror, jeg bare spilder tid. Ikke fame, tror hun flipper, når hun sidder hos sin klipper og ser sin søn på hele siden. Jeg er ikke særlig stor ved fem, men fordi man er det proppet, skal man straks hen på side 3. Jeg vil rømme for at spille, men kan skrive på det billede på forsiden af Søndags-BT. Og Søndags-BT tænker til mig selv med min guitar. 100 eksemplarer vil jeg give far, så han kan se min glade fjes på forsiden af Søndags-BT. Yeah, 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 oh, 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 uh-huh. Jeg har massevis af dejlige teenage groupies, der plejer mig nat og dag. Jeg har en særlig bagindisk guru, der lærer mig at slappe af. Og jeg har alle de venner, som penge kan give. Jeg er rig, men hvad hjælper det? Jeg vil bedre og bedre stille, men kan skrive dig for det billede på forsiden med Søndags-BT. Og Søndags-BT tænker til mig selv med min guitar. 1000 eksemplarer vil jeg give far, så han kan se min glæde fjes på forsiden. Kender du den? Søndags-BT. En anden figur, som er taget ud af det virkelige liv, det er Klas. Klas, han, det var en gang på Kongekilden. Hvis I kan forestille jer en,
en lille juleaften på Kongekilden, sådan mellem 11:30 og 12 om aftenen, så ville Klas, eller det som han hedder ikke Klas, men altså ham, som blev til Klas, han ville meget gerne bestille en taxi og ringe efter en taxi. Og blev ved med at ringe, og kunne ikke forstå, at det ikke kom med det samme. Og så tog han sin lodenfrakke af, bestilte en double chief, altså tændte en cigar. Og så pludselig, mens han står og nyder sin cigar, og har glemt alt om den her taxi, så står der en lille vindjakkeklædt mand og siger, er der nogen, der har bestilt en taxa her? Er det dem, der er taxichaufføren? Jeg skal lige sige, at han var cirka 32 år, den her fyr, ikke? Altså ikke chaufføren, men ham, der talte sådan der. Det var fuldstændig absurd. Men sådan var Klas, altså. Så siger han, dem, der er chaufføren, ja, det er mig, jeg har stået og ventet derude i snart et kvarter. Så foreslår jeg, at de sætter dem ud i deres taxi og starter ventemeteret og passer deres arbejde. Nu skal vi til Bellevue Teatret. I 1987, og der skal I møde Klas. Jeg skulle måske præsentere mig selv, for jeg hedder Klas Klamsted Rungborg. Ja, jeg oprindeligt hedder Claus Hansen, men det er ligesom lidt banalt at hedde på disse kanter. Ja, nej, men så var det at jeg fandt ud af, at eftersom min kone kommer fra Rungsted, og jeg selv kommer fra Klamsted, så det var en ganske sjov kombination, at jeg kunne købe et navn, som hedder Klamsted Rungborg. Ja. Ja, nej, men det jeg egentlig ville, det er, jeg vil frygtelig gerne synge en sang om vores dagligdag. For jeg føler simpelthen, at vi i mærkens bevidsthed er ligesom, hvis jeg må sige det på den måde, at komme lidt i debet. Jeg synes, vi er lidt i debet. Og jeg vil frygtelig gerne have rettet op på det. Derfor så, hvis I vil låne mig ører. Ja, vi plejer at sige kroner, men ja. Skal de have spaden til at stemme for os? Så blev jeg liggende i min seng. Jeg sagde, at jeg vågnede i morges. Så blev jeg liggende i min seng. For jeg havde set i Børsen, baby, at mine aktier var faldet 2 point. Og da jeg så havde salt de halve, så var croissanterne blevet kalde. Min past var ikke kommet, og stuepigen gad ikke at balle. Gartneren havde fri, så han kunne jo heller ikke bruges. Det er den 13. Det er mandag. Jeg sidder på min veranda med min vodka og min juice og min Klampenborg blues. Jeg har tabt både til galf og galap, og da sejlklubben sejlede om kap. Min nyeste ridejakke har allerede tabt en knap. Min hest begyndte at halte, da vi nåede til gammel halte. Og da jeg kom til tennisbanen, havde jeg glemt mine balde. Nogen tror, vi har det let. De har slet ikke ret. For jeg er for eksempel dødhamrende træt af at have et 7-cifret husholdningsbudget.
Strabasserne har lært mig, hvad et skruelåg skal skrues. Jeg tror, det er venstre drejet, som så meget andet, men det kan vel være lige meget. Og går det galt med konjunkturerne, ja, så må jeg vel gå over til skjoldburene. Og nøjes med et sommerhus og min Klampenborg blues. Det knirker i perlegruset. Jeg hører skridt, der nærmer sig. Jeg sagde, det knirker i perlegruset. Det må være min mor, der nærmer sig. Hver gang jeg skal passe huset, kommer mor og passer mig. Gider du selv tage frakken af? Og tjek lige, om der skulle være mere is tilbage. James har fri, jeg tror, han er til færdigt møde. Mamma, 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 jeg har haft en rigtig rædsom dag. Ude på køkkenbordet, mor, der ligger der et blomkål, der skal stues. Ja, det smager som bare pakker, men der var udsolgt i artiskakker. Og når det så er stuet, så kan du stille det herud. Men indtil jeg skal spise, så lad mig se det under min markise. Med min vodka og min juice og min Klampenborg blues. Tak. Apropos nord for København, så gik jeg for et stykke tid siden en tur på Strandvejen. Og så mødte jeg vores udenrigsminister. Og han så meget, meget træt ud, meget, meget bleg ud. Og jeg kunne ikke lade være med at spørge og sige mig, hvad der skete. Du virker meget, meget træt. Og så sagde han, det er for privat. Så sagde jeg, ved du hvad, mange gange så hjælper det at tale om tingene. Altså, jeg har selv haft store problemer, men jeg har erfaret, at hvis man taler om det, så ligesom om, så kan det belyse tingene på en ny måde, også for en selv. Tror du det? Ja, det tror jeg virkelig. Mener du det? Ja, det gør jeg virkelig. Nå, problemet det er ikke det, at jeg ikke kan sove om natten, det kan jeg sagtens. Men lige så snart jeg lægger hovedet på puden, så drømmer jeg disse mareridslignende drømme. Jeg drømmer, at køre en lastvogn fra Hirtshals i Nordjylland, ned gennem Jylland over Fyn over Storebælt, og Sjælland, og når jeg når til Gammel Køle Landvej, så ringer vækkeuret. Og så skal jeg jo først gøres i stander i Folketinget, og det er ved at tage livet af mig. Du skal tale med min psykiater. Det lyder som en oplagt sag for min psykiater. Tror du det? Ja, det tror jeg virkelig. Mener du det? Ja, det mener jeg. Så gik der en 3 uger, og så mødtes vi igen, og så spurgte jeg, hvordan gik det egentlig? Fik du talt med psykiateren? Det var simpelthen det bedste råd, jeg har fået længe. Han sagde, det første, han sagde, det var, at herr Ellemann gør de slet ikke holdt undervejs. Jo, jeg plejer at gøre holdt i Hedensted, sagde jeg. Der mellem Horsens og Vejle, og få mig en kop kaffe og en ostemad. Så sagde psykiateren, næste gang, de kommer til Hedensted, herr Ellemann, så er jeg der. Så overtager jeg rettet. Så kan de trods alt hvile dem de sidste par timer på vej til København. Jamen, har du så ikke fået det bedre? Betydeligt, betydeligt. Jeg kan jo ligge og smådøse, mens han kører. Men da jeg så tog fat igen for alvor i Folketinget med fornyede kræfter, så mødte jeg Gert Petersen. Og hvis jeg havde været træt, så skulle du have set ham. Han lignede noget, katten havde slæbt ind om natten. Så sagde jeg, Gert, hvad er der dog sket med dig? Det er for privat. Det er saftsus for privat. Jamen, du kan roligt fortælle mig om det, Gert. Jeg er bange for, at du vil misbruge det til valgkampen. Det kan du også roligt være.
Nå, men så skidt da. Ser du problemet? Det er ikke det, jeg ikke kan sove. Det kan jeg sagtens. Sagtens. Men lige så snart jeg lægger hovedet på puden, så har jeg disse mareridslignende drømme. Jeg drømmer, at jeg kommer ind i et dejligt soveværelse med en dejlig dobbeltseng og fire underskønne kvinder. Det lyder da ellers dejligt, synes jeg. Jeg kunne også fortælle dig om nogle EF-pakker, jeg har mødt rundt omkring. Det vil jeg gerne tro, Uffe. Men ser du nat efter nat? Man vil gerne gøre et godt indtryk, om jeg så må sige, at skaffe partiet nye medlemmer. Men det er simpelthen ved at tage livet af mig. Mine knæ er som gelé om morgenen. Og Ebbe Strange er begyndt at se skævt til mig. Du skal tale med min psykiater, kan jeg høre. Tror du det, Uffe? Det tror jeg. Mener du det, Uffe? Det mener jeg. Så gik der en lille måneds tid, så mødte jeg ham igen, så siger jeg, hvordan gik det? Fik du talt med psykiateren? Det er simpelthen det bedste råd, jeg nogensinde har fået fra en venstremand. Det første, han sagde, var herr Petersen. I deres alder. Fire, det er for mange. Tag de dem stille og roligt af de første to. Så skal jeg personligt hjælpe dem med de sidste. Jamen, har du så ikke fået det bedre, Gert? Det har jeg sådan set, jo, det har jeg sådan set, men jeg er sgu stadig træt op ad dagen. Jeg er sgu stadig træt op ad dagen, og jeg går og spørger mig selv, hvorfor er du egentlig så træt op ad dagen? Og den eneste sandsynlige forklaring, jeg kan give, det er, at resten af natten, der skal jeg ligge og køre en dødssyg lastvogn fra Hedensted til København. Jeg går uden underbukser. Let me hear you knipsing. Get knipsing, all of you, come on. That's right. Jeg går med hullet underbukser. Og jeg banker alle dukser. Jeg må ræge mit hår på brystet. Valentino, han er rystet. Jeg er en mand. Sådan. Så kællinger bare kom ind. Hvis I vil mærke, hvad jeg kan. For nogen er det lykken at passe børn og stå i køkken. Jeg siger skråt op, det er jo hønsestrikkernes job, og jeg er en mand. Sådan. Så kællinger bare kom ind. Hvis I vil vide, hvad jeg kan. Ved mindste smule mok, så går jeg på druk. Det er ikke bare kruk, men hold da kæft, for jeg er smuk, for jeg er en mand, som kan. Så kællinger bare kom ind, hvis I vil prøve den nye mand. Jeg boller kun med damer, der ser ud som på reklamer. Jeg har bollet Susanne Brøkker, så hun måtte gå på krykker. Jeg slår panden mod en mur, som en særlig hærdekur. Og spiser søm og skruer, for at holde min figur, hvor jeg er med. Sådan. Så kællinger bare kom ind. Præb mælk her, det er det rene vand. Så piger, vi prøver noget nyt.
så bliver I ikke snydt. Vi er op og svæve på en sky, så husk jeg her på Bellevue, og jeg er en mand, som kan. Så kællinger bare kom ind. Jeg var for meget. Jeg var for meget, for meget, for meget. Sådan et lille bitte land. Ja, bare for mig. For mig en mand. Jeg vil gerne starte med den her afdeling, det er jo noget slud, jeg siger, fordi der, det kan man jo ikke på DVD'en, der starter man jo ikke den her afdeling, der er det jo bare en, de ved jo ikke, at der har været pause. Men mindre de også derhjemme skulle i ud at tisse, kan man jo sige. Oh, it's a long, long while from May to December, but time gets short when you reach September, when the autumn weather turns the leaves to flame. One doesn't have time for the waiting game, and the days dwindle down to a precious few. September, November, and these few precious days I'll spend with you. These precious days I'll spend with you. Tak skal I have. Jeg har haft den glæde at få lov til at have været i en række tv-programmer, både i Sverige og i Danmark. Det var en koproduktion mellem Sverige og Danmark, hvor jeg var vært for, ja, det var rigtig mange udsendelser. Og første gang jeg fik det, den opgave, der var mit største ønske at få mit store idol, Victor Borge, som gæst. Og dengang, der... Ja, der var han lige fyldt 80. Og jeg skrev til ham, for jeg havde ikke noget telefonnummer. Jeg vidste, at han var på St. Croix, så jeg sendte et brev, og der skrev jeg til ham, at jeg vidste jo ikke, hvordan han fik brevet. Det var muligt, at han fik det som flaskepost, og det først kom året efter. Men så kunne jeg jo ønske ham tillykke med de 81. Samme lejlighed. Og så gik der, og jeg var, hvor jeg så udtrykte ønske om, at han
jeg skulle lave 6 programmer i den serie, og i første omgang, og der ville største ønske være, om han ville være gæst, han kunne vælge, hvilken et af programmerne han ville. Og så gik der 8 dage, så fik jeg en fax, hvor der stod Victor Borges flaskepost. Serienummer D, og det er det løbenummer. Og så skriver han tillykke med de programmer, du skal lave, og tak for dine lykønsninger, og jeg vil meget gerne deltage, og det vil passe mig fint, hvis det var i det og det program. Og hvis ellers at dine repræsentanter kan blive enige med mine arvinger om honoraret, så vil jeg meget gerne deltage. Og jeg skal optræde i Stockholm i første uge af februar, og der vil jeg synes, det var hyggeligt, hvis vi kunne mødes, og så kunne vi jo tale om programmet. Mit honorarkrav, : Samsø. Så svarer jeg tilbage med nyt nummer i flaskepostserien, at jeg vil glæde mig til, jeg var meget glad for, at han ville med, jeg vil glæde mig til at komme til Stockholm og vil lige høre, hvor jeg skal møde ham. Jeg vil også gerne se showet, så jeg ikke køber katten i sækken. Og så skriver jeg med hensyn til selve øen Samsø, kan det give nogle politiske problemer? Men jeg kunne da godt love ham en pose Samsø kartofler og også en Samsø ost. Og så skrev jeg et PS. Har Bornholm nogen interesse? Så kom der et prompte svar. Der var ikke gået 5 minutter, så kom der et svar, hvor der stod, at jeg er på Grand Hotel og vil meget gerne møde dig i Stockholm. Og i øvrigt på grund af de øgede kommunikationsomkostninger er honoraret nu Samsø og omegn. Så tog jeg til Stockholm og kommer ind på Grand Hotel. Der bliver ringet op til hans værelse, og han siger, at han vil komme ned og hente mig. Kommer ned og hente mig i receptionen. Og så siger han, at vi går op ad trappen. Vi har godt af at gå. Det har vi godt af. Så går vi op ad trappen, og på vej op ad trappen, så siger han, Eddie, jeg kan lige så godt sige det med det samme. Jeg har ombestemt mig. Og jeg tænkte, shit. Altså, jeg havde planlagt 6 programmer, og det var simpelthen med Cliff Richard og Randy Crawford og James Galway og Barbara Hendricks. Og ja, det skulle ligesom have nogen, der passede ligesom sammen, så det lige ville blive lidt galt, altså så ikke bare var 6 af samme slags, så det var virkelig 6 af samme slags, jamen. Men i hvert fald så, hvad tænkte du på? Men i hvert fald så siger han, du skal være velkommen alligevel og komme ind og få en kop kaffe, og så kommer jeg ind på hans værelse, og så siger han, ja, sæt dig ned. Og, ja, i min alder har man lov til at ombestemme, men jeg kan lige godt sige det, som det er. Jeg vil hellere have Langeland. Så mødtes vi i øvrigt senere på Dangterre, hvor vi skulle snakke om programmet, og han var i København i forbindelse med, at han skulle overrække en pris til en violinist, som hedder Tanja Birkelund, og hun kunne være min datter, og jeg kunne være hans søn, og prisen blev overrakt i hans forældres navn. Så det var ligesom 4 generationer, så jeg tænkte, der er en god idé her. Jeg får Tanja til at komme og være med i programmet, som en overraskelse for ham, og så kan han akkompagnere, for jeg vidste, at en af hans yndlingsmelodier, det var Finde Henrikes Vuggevise. Og så spørger jeg ham, da vi sidder der på Dangterre, så spørger jeg ham, om han ville kunne spille Finde Henrikes Vuggevis sådan på stående fod. Og så siger han, ja, kære du, det vil jeg kunne spille midt om natten. Jeg lærte at spille den på min mors knæ. Ja, det var inden vi havde råd til klaver. Og da vi så kommer i studiet, så var det, at jeg tænkte, inden jeg i øvrigt skulle afsløre, at hun kom ind. Nu besluttede jeg mig så senere for at kombinere mig hende selv, fordi så ville jeg ikke udsætte ham for at gøre noget, som han måske ville være uforberedt på. Og så, da jeg så siger til ham, nu ved jeg, at du er så glad for at finde Henrikkes Vuggevise, så ligesom som den ene comedian til den anden lægger op til, at han kan komme med den joke. Nej, ikke med Borge. Så sagde han, ja, den spillede min mor altid for mig, når jeg skulle sove, men jeg hørte den aldrig til ende, for jeg faldt altid i søvn. Han gik efter mig som en lille hundevalp i de 2 dage, vi var om at lave programmet, altså som forberedelse til programmet, og han gik og spurgte mig hele tiden, altså, hvordan er det nu rækkefølgen er? Først kommer du ind, og så kommer jeg ind, og så gør du det, og så laver vi det sammen, og så gør du det, og så gør jeg det, og så sætter vi os og snakker.
Så ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Nå, og han blev ved at spørge, jeg satte en liste op ind på hans garderobe. Han blev ved at spørge, og til sidst fandt jeg ud af, at grunden til, at han blev ved med at spørge, det var, at han ville ikke risikere for alt i verden at komme til at gøre det, der var aftalen. Men tænk nu, hvis han huskede forkert, og troede, han brød aftalen, men kom til at gøre det rigtige. Det ville jo ikke være det, han ønskede. Og i øvrigt så, når vi sad der og spiste, vi skulle både spise morgenmad og frokost og natmad og aftensmad, og vi skulle snakke og snakke og snakke, og det var så hyggeligt. Og så på et tidspunkt, så siger han til mig, at det er underligt, men når jeg spiller nogle gange, jeg spiller et klassisk stykke, så nogle gange, så kan jeg ikke forstå, hvordan mine fingre kan finde hen der, hvor de er. Og det, på en eller anden måde, så er det måske, altså, kunne man blive lidt religiøs ved tanken om, at det er noget, der kommer et andet sted fra. Det kunne du spørge mig om i udsendelsen. Og jeg tænkte, fedt, der er virkelig noget der, ikke? Og så i udsendelsen, så kom jeg ligesom ind på det, så sagde han, ja, det kunne du lide at vide. Og efter, da vi havde lavet programmet, så var vi hen på sådan en fin restaurant i Göteborg, en fiskerestaurant, der hedder La Place, og der havde vi... Der var vi sådan i et selskabslokale, hvor Sveriges Radios ledelse var med, og producer og så videre. Og så var Lars Schmidt også med, som han var gift med Ingrid Bergman, og ikke på det tidspunkt, der var hun jo død, desværre, men altså, så for han var med som gæst, ham er jeg jo kendt, siden vi lavede Jesus Christ Superstar, som han producerede dengang. Og så sidder vi, og efter vi har fået den her søtunge, som vi fik med sådan noget hummersauce, og kokken kommer ind, og ligesom skulle se alt, hvad som det skulle være, og det tjekker borger, og så siger han, er det dem, der er kokken? Så siger han, jaha. Ja, det var fantastisk dejlig mad, fantastisk dejlig mad, det må jeg sige. Ja, takker. Ja, mit lammekød var aldeles mørt. Jaha. Hvorefter Borge siger, men undskyld, må jeg lige spørge, har lammet ikke fået meget fisk at spise? Og så lidt senere, så fik vi dessert og fik et glas champagne, og så løfter Lars Schmidt sit glas, og så siger han, jeg vil bare lige starte med at takke dig, Eddie, fordi jeg måtte være med til optagelsen her, og jeg har jo fulgt dig lige siden Jesus Christ Superstar, og det har været en fornøjelse at se, hvordan det er gået dig, og derfor skal du have tak, fordi jeg må være med her. Men mest af alt vil jeg gerne takke dig, Borge, for de mange år, du har forlænget vores liv med din geniale humor, og jeg håber, du vil fortsætte i mange, mange år med at gøre det, du gør så utroligt fantastisk. Skål, siger han. Og så lige det, vi drikker, Borge sidder lige over for mig, så læner han sig over og siger, hvem er han? Og de to havde kendt hinanden. De havde kendt hinanden i en menneskealder, og lært hinanden at kende gennem en landsretsafhør, Fischer Hansen. Og når vi så skulle vi gå tilbage til hotellet, hvor Borge sagde, vi kan gå, de andre de tager en vogn, men vi går, vi har godt af at gå. Og han ville altid gerne gå, så vi gik. Og så på vejen så siger jeg til ham, sig mig, Fischer Hansen, lever han endnu? Så sagde jeg, det vil jeg ved Gud ikke håbe, de begravede ham for 8 år siden. Ja, men vi er nu nået til 1990, Trefalke-scenen, og der kommer der et indslag fra nu. Ja, så sidder man her igen. Og hvorfor, kan man så spørge sig selv? Jo, det er fordi, vi skal kommunikere. Kommunikation, det er kodeordet. Kender jeg forresten dem med de to psykiater, som mødes, så siger den ene, du har det fint, hvordan har jeg det? At den skal man lige tænke lidt over nu. Jo, når man tænker på, hvor vanskeligt det kan være for mennesker at kommunikere, så forestiller jeg, hvor svært det kan være for dyr. Altså, man tænker ikke på, at en hund skal kommunikere med en ko, altså kommunikere, det var ikke det, jeg mente. Men en hund skal kommunikere med en anden hund. Jeg har en lille hund, der hedder Emma.
Emma er ikke noget gadekryds, hun er nærmere en lille rundkørsel. Der er noget Golden Retriever i hende. Ved I hvad man kalder en Golden Retriever nord for København? Det hedder en gentafte chefer. At dømme efter de potemærker, hun laver på gulvtæppet, så er der også noget snavser i hende. Og dømme efter hendes udseende, så er der ret meget hønsehund i hende. Det kan være praktisk at være hønsehund, så kan man både gø og gokke. Emma er ret ofte med mig, når jeg optræder. Ikke i aften, der har jeg en babysitter. Det vil sige, det er naboens irske sætter, som er babysitter. Men hun har for eksempel været med mig i Tyskland. Senest i Berlin, der var det ret frustrerende for hende, der måtte hun undvære muren og tisse op af. Men ikke nok med det, men hun har også indstillet sig på, at en tysk hund siger bagvav. Hvor hun siger bagvav. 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 Og så kan de stå en halv times tid, indtil de finder ud af at kommunikere på en anden måde og lave lidt trafikplanlægning. Nogle gadekryds og rundkørsler. Men en tysk hund siger faktisk bagvav. En norsk hund siger wuff wuff. En hollandsk hund siger woff woff. I Sovjet siger den gaf gaf. Pakistan siger den poing poing. I Japan siger den vav van. Vav van. I Kina siger den vong vong. Efter det, der skete sidste år, siger den sandsynligvis wrong wrong. I Ghana siger en hund hau hau. En ko til gengæld i Ghana siger mmm abu. Det er enormt svært at være en ko i Ghana. Det tænker man jo ikke over til daglig, men konen bruger det meste af sit liv på at lære at sige mmm, og så bye bye kao. I øvrigt apropos bye bye, det her betyder farvel farvel, i hvert fald på de her breddegrader. I Indien betyder det kom her, ja du, ja kom lige. Så I skal være forsigtige, hvis I gifter med en pige fra Indien, og svigermor havde været på besøg i en 6-8 måneder. Når jeg så står på hovedbanen, så pas på med den der. Altså, man skal være forsigtig med det der med tegn og kommunikation i det hele taget. Altså, sådan et tegn som det her. På vores breddegrad betyder det, at jeg krydser fingre for, hvad man end håber vil gå godt. I det fjerne østen, der betyder det, at jeg vil gerne i seng med dig. Det her betyder, at jeg vil gerne i seng med jer begge to. Det her tegn til gengæld, det betyder fantastisk. Virkelig flot. Fremragende. I det fjerne østen, der er det et skældstegn. Der er det virkelig fingeren, der bare er blevet rundet af. Der skal man være meget forsigtig med at bruge det tegn. Og igen skal man passe på med at kommunikere med tegnsprog, for hvis man har mødt en sød pige fra det fjerne østen, og man krydser fingre for, at man nu får et godt forhold til hinanden. Hvis hun laver den her, så betyder det ikke nødvendigvis, hvad man går og tror. Eivind og Knud er to af mange celler, for hvem der bare er et, der gælder. Det er at komme ind og blive den eneste ene ener. Der skal sætte skub i en masse spændte gener. Men for Eivind og Knud er det et surt symptom, at flere og flere nu bruger kondom. Man kommer ingen vegne, men ligger bare der og spjætter med hætten over hovedet, som en drivvåd besætter. For Eivind og Knud, så er det mere skæg på vejen frem imod det æggende æg, at hoppe op og ned i en indsat trampolin. Så kan man i det mindste få lov at dø af grin. Både for Eivind og for Knud er der mange, mange måder at komme ud. Men for sådan et par glade haletusser er det uden perspektiv i sagen at lande på et lagen. Så tænk på Eivind og tænk på Knud, næste gang du tænder på en dejlig brud. Eivind og Knud, de får aldrig nogensinde noget valg. For dem der bliver det altid knald eller fald. Og blot
er som prikker uden ir, men sammen er de suset i duset. Så tænk på Eivind og tænk på Knud, næste gang du tænder på en dejlig brud. Så tænk på Eivind og tænk på lille Knud. Der var engang en ung mand, som hed Ole. En dag skulle Ole besøge Lise. Lise var kant mærk, Ole var kant godt. De arbejdede i samme firma. Lise boede i Vedbæksgade nummer 3, stuen til venstre. Ole ringer på døren, Lise åbner. Hej, giver du en kop kaffe? Ja, svarede Lise og var smuk som en gudinde. En herlig gysen gik gennem Ole hele vejen ned til Eivind og Knud, som allerede var travlt optaget med klarkong af materiel. Bjergmaskinesudstyr, faldskærm, dykkerdragt, proviant, vitaminer samt fysisk hårdtræning. Hæt 2, 3, 4, hæt 2, 3, 4. Fimmerhælde bøj, fimmerhælde stræk. Hæt 2, 3, 4, hæt 2, 3, 4. Knud, kom nu i gang i stedet for at slappe mig et chips. Vi skal til genteknologi og kortlæsning. Ja, ja, easy, Eivind. Cool, man. Rompe ikke brygge på en dag. Jo, da der er en fed film på en af sædkanalerne, man. Ole stod og betragtede Lise, mens hun satte vand over. Hun ser nu dejlig ud i de korperbukser, tænkte han. Pludselig vender Lise sig mod Ole. Fint, fint. Te er okay for mig, sagde Ole og rødmede. Knud, tjek ud der. Ja, lommelygte. Kort, foto af æg. To p'er, pas, penge. Kontrol, tårnkammer. Knud, sæt lige før. Ja, ja, easy, man. Og hendes t-shirt, tænkte Ole. Den er jo næsten helt gennemsigtig i det lys. Åh Gud, hvilke dejlige bryster. Bare lidt mælk til mig, sagde Ole, og tabte brillerne ned i sukkerskålen. Ole, som nu allerede var nået til sin tredje kop te, spurgte Lise, sætter du dig ikke lige herover, Lise, der er noget, jeg gerne vil vise dig. Knud, der er noget, jeg skal vise hende. Ja, easy, man. Det er sikkert bare hans frimærkesamling, man. Ja, netop. Det er det gamle træk. Det er billederne fra personalefesten, sagde Ole, som nu havde tømt hele tekanden. Der kan du se, Eivind, der er no panic, man. Du er godt relaxet. Er der mere cola? Knud, nu må du være standby, man. Easy, man. I'm by, man. Hey, hvad sker der, man? What's happening? Jeg synes ikke, det sker noget, man. Kontrol, tårmælder, andesæller, falsk alarm. Du må undskylde, sagde Ole, det er alt den te. Jeg tror lige, jeg må træde af på naturens vegne, som man siger, hvis du vil have mig undskyldt. Vandladning følger. Alle celler tilbage til sædbanken. Vandladning følger. Alle sædafgange er aflyst indtil videre. Hold jer for næsen og dyk. Det lettede. Ja, det kan du sgu sagtens sige. Det skal man med kræfter til at træde vand i en flodbølge, mand. Knud, er du okay? Nej, jeg er sgu ikke med min tændstikke bevåget. Nej, tak, ikke mere te til mig, sagde Ole, men har nu ret varmt. Jeg tror lige, jeg smider jakken. Ja, den kender vi om lobby, så smider han bukserne. Knud, nu må du være standby, mand. Easy, man. I'm by. Jamen, Ole, du har da også alt for meget tøj på, sagde Lise. Kom, du kære, og lad os... Knud, du må da ikke flippe ud. Tænk på din fremtid. Du har snart ikke energi til at dele et æg. Easy, man. Hvad sker der, man? Hvad er klokken, man? Eivind, jeg er skide sulten, man. Hvad sker der, man? Hvad sidder på den, man? Hvordan får man dog de knapper op, tænkte Ole febrilst, mens de tumlede rundt under sofabordet, så tekopperne og sukkerskålen dansede rundt imellem hinanden. Da den, da den, da den, da den, da den, da den.
Giv agterne celler, giv agterne celler. Chikkelakker, chikkelakker, tjau, tjau, tjau. Bukkelakker, bukkelakker, bau, bau, bau. Ægget, ægget, ægget. Vi er bløde, ikke hvide. Vi står sammen side om side. Knud, skynd dig lidt. Jeg har holdt en plads til det, også dit udstyr med. Skynd dig lidt. Husk, hvordan det gik din farfar Ramses. Han gled, fordi jeg var opmærksom et øjeblik, så fik han hjælp med ned over øjnene og røg direkte ind i buhulevæggen. Splash! Kontroltårn melder alle celler. Nedtælling starter. Kontroltårn melder alle celler. Nedtælling starter. 10, 9, 8, 7. Nej, nej, det er for tidligt, tænkte Ole, som hverken havde fået tøjet helt eller halvt af. Jeg må tænke på noget andet. Jeg må aflede opmærksomheden. Jeg må... 6, 5. Nej, nej, nej. Hvor langt er der fra Hundested til Korsør? Hvis I tog kører fra Frederiksværk kl. 10.22, og det er i åben rum kl. 18.44. Hvad koster sig på en smør? Nej, jeg må tænke på noget endnu mere kedeligt. Kulturministeren! Yeah. Nedtælling midler til indstillet. Nedtælling midler til indstillet. Alle celler bliver på jeres positioner. Ole havde fået en lille frist og havde fået tøjet af, og Lise ligesådan, og nu lå de tæt omslynget på den gode gamle sofa. Åh, elskede, hvad er du dejlig, sagde de i munden på hinanden. Åh, elskede, hvad er du dejlig. 4, 3, celler klar til afgang, celler klar til afgang. Åh, elskede, åh, åh. 2, 1, 0, ignition, 4. Nu farer 242.638.116 små glade sædceller afsted i højt humør. Ikke så lang vej, så temperere. Ikke så lang vej, så svind. Men samtidig starter et indre drama på liv og død. I naturens drama, hvor kun den stærkeste overlever, hvor millioner og er der millioner af celler må bukke under på deres vej imod det eneste og endelige mål, det magiske æg. Det er meget smukkere på billedet, nu kan jeg næsten røre det, Men Knud var ingen steder at se. 9 måneder senere blev lille Ludvig født på Blejdomshospitalets fødegang stue 5 hos dr. Andreasen. Så tænk på Eivind og tænk på Knud, næste gang du tænder på en dejlig brud. Så tænk på Eivind og tænk på lille Knud. Kan I huske den her? Na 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 na. Speedy Gonzales, why don't you come home? Speedy Gonzales, why don't you come home? Back in Mexico, Don Pedro Gonzales, he was playing na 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 by use of 4 chords on la guitarra, 4 acordes. These 4 acordes, de kaldes en vamp, og de er blevet brugt til hundredvis af melodier, faktisk til tusindvis af melodier. Hvis I kan huske, må I gerne synge med. Hvis I ikke kan huske, må I gerne synge med alligevel. Lollipop, lollipop, lolli, lollipop, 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 lolli, lollipop. If I had a hammer, I'd hammer in the morning, I'd hammer in the evening, all over this lollipop, lollipop, lolli, lollipop, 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 lolli, lollipop. Blue moon, you saw me standing alone, without a dream in my heart, without a love of my own. Just my lollipop, lollipop, lolli, lollipop, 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 lolli, lollipop. I'll always love you. And my lollipop, lollipop, lolli, lollipop, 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 lolli, lollipop. Oh, please stay by me, Diana. De samme 4 akkorder, de kommer også til Europa. Should all acquaintance be forgot and never brought to mind? Lollipop and jollipop and lolly, lolly, jollipop. La mer,
les a versés. Elle entend te regarder. Les peuples, petits peuples, petits peuples. Arrivederci Roma. Holy pop, holy smoke. Holy, holy pop, holy pop, holy smoke. Holy, holy pop. Wien, Wien, nur du allein. Selbst steht die Stadt meine Träume sein. Your lordly pop, your lordly pop. Die samme vier Korn, samme Wem kommt zu Skandinavien. Du gamla, du fria, du fjäll, höga nur. Och lolly pop, och jolly pop, och lolly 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 pop. Ja, vi älskar detta landet som det stiger. A lolly lolly pupa, fina pupa, lolly pupa, lolly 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 pup. Det är ett underland. Det står med breda byer. Och lollipop och jollipop, jag skulle hyllmuggla lollipop, men always look at the bright side of life. I said always look at the bright side of life. De samme fire akkord og den samme verb kom tilbage til Don Pedro González i Mexico. Denne gang gik det for hurtigt. Han havde fået for mange tequilas. Hans sombrero faldt ned over øjnene. Så i stedet for at spille sådan her, så glemte han den anden akkord og spillede sådan her. You know what happened? The vamp became La Bamba! Uno, dos, tres, cuatro! Let me hear you now! Hrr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 
Jeg skulle måske lige præsentere mig selv. Jeg hedder Klas Klamsted Rungborg. Jeg er populært kalder vennerne mig for Opper Klas. Nej, men jeg ved ikke, om I kan huske, at for et par år siden, der sang jeg en blues om vores dagligdag i Klampenborg. Men tingene er bestemt ikke blevet til det bedre. Mine aktier, de rasler ned. Det er ganske vist. Her kan man virkelig tale om 5 fede høns, der er blevet til 1 nordisk fjer. Der de frygtelig trange kår, folk har haft i mange år, pludselig slog igennem både på Børsen og i Klampenborg. Så sagde jeg til mig selv, du Klas, du på røven, gamle jas. Det er en krise, det er en tragedie, det er en farlig suppedals. Men det aller værste chok, der rystede mit sarte sind, var den dag, jeg måtte ned i Netto for at købe ind. Forestil jer mig i Netto. I en syrlig hørm af ghetto. I en trængsel som på en banegårdsperron. Skulle man have en entrecote, var man nødt til at købe 8. Og det var ikke til at opdrive en ærlig kondition. Uden at sige noget ondt om folk, der handler sådan et sted, så er det ikke ligefrem dem, man vil slås i hardcore med. Men når man selv er blevet svigtet af vor herre, så er det rart at se, at der er nogen, der har det værre. Pludselig sagde jeg til mig selv, Klas, der er nu alligevel noget ægte varmt og smukt ved dette spraglede klientel. De har ingen æstetisk sans. De har aldrig gået til dans. De er af ubestemmelige herkomster, politisk observans. Men de har en indre styrke, som du skulle aldrig selv have haft. Noget, der driver dem afsted, når der er rabat på solbærsaft. Og dernede midt i Netto,
I den varme dunst af ghetto så jeg pludselig meningen med dette liv. Og mens samfundets bærme nærmest strejfede mit ærme, så sagde jeg til mig selv, hvor må det egentlig være skønt at være så primitiv. Alle vegne myldrede det med folk fra nogle sociale lag, som jeg før i tiden knap nok anede eksistensen af. Så pludselig, bag en disk med dybfrosne polarter, så jeg alle mine sejlsportskammerater. Landet er et indre kaos. Stod vi der, hvorpå vi gav os til at le og enes om, at ingen af os fanden tager os kommer i den slags butikker. Vi var bare med på en kigger ude og studere det folkeliv, man ellers helst forbigår. Men sådan en social derut, det er noget, der modner absolut, selvom deres forlorene har jo ikke er som en, man selv har skudt. Alligevel rummer Netto en eksotisk duft af ghetto, og min nabo sagde højtidligt, kære Klas, det er en kultur, vi ser forfalde. Det er ligesom med Dalle Valle. Men hvordan kan hvide mennesker få sig selv til at købe sig noget stads? Man får revideret det forhold, man har til BMW'en. Det er som om, man sætter mere pris på den, når man kun har én. Som afslutning på vores besøg, så skulle vi så prøve at stå i kø. Ja. For at komme ud og hjem til vores naturlige miljø. Så spurgte kassedamen, om vi skulle have noget at have det i. Så så jeg overbærende på hende og sagde, hør, lille di. Jeg som formioser bare er den neberoser. Jeg kan da ikke vise mig på gaden med sådan nogle grimme poser. For alene navnet Netto lyser langt væk af ghetto. Og det passer måske fint til visse kunders levevis. Men der er stadigvæk en afgrund mellem min og deres baggrund, som ikke jævnes ud, fordi man køber mad til samme pris. Derpå anbragte jeg sirligt de par små ting, jeg skulle have, i en dertil medbragt pose fra et førende pelsfirma. Det er nemlig et spørgsmål om personlig etikette, at man går på røven uden at skilte med det. Det er et spørgsmål om personlig etikette, at gå på røven uden at skilte med det. Det er et spørgsmål om personlig etikette, at gå på røven uden at skilte med det. Jeg afbryder mig selv her, men det er, fordi jeg vil komme med en lille tilståelse. Jeg vil faktisk fortælle noget. Jeg ved godt, der er mange pianister og andre guitarister og instrumentalister, der vil tage mig det her ilde op, men det er faktisk sådan, at det, jeg har siddet og spillet her, det er meget, meget lettere, end I tror. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvor let I tror, det er. Men det er jo klart, at for showets skyld skal det jo se vanskeligt ud. Selvfølgelig, det skal se vanskeligt ud. Derfor vil vi meget ofte opleve guitarister eller pianister, som sidder. Ryste på hovedet, fordi skønheden overgår det, man selv kan klare. Men i virkeligheden, så er det meget, meget let. Jeg mener, jeg kunne sagtens sidde her, mens jeg spiller det her, så kunne jeg sagtens sidde og kommentere publikum og høre mig nervøse nu, hvor der er tv-optagelse. De har det meget let, ikke? Det går meget godt, ikke? Jeg kan også godt fortælle en vittighed.
En mand kommer op til lægen og siger, doktor, der er noget galt med min mave. Så siger han, hvis de knapper skjorten helt op i halsen, så er der ingen, der lægger mærke til det. Eller en anden, så siger, doktor, tror det, jeg overlever? Jamen, jeg vil ikke anbefale det. Og det er simpelthen, det er fordi, man skal kunne det på ryggraden. Og jeg tror, det er på samme måde med politikere. Jeg mener, prøv lidt mærke til nu, op til valget, hvordan politikere, de udtaler sig som de rene retoriske mirakler og orakler. Altså, det er jo helt utroligt, hvordan en politiker kan svare nøjagtigt samme svar på 10 forskellige spørgsmål. Fra ord til anden det samme svar. Og gør det så overbevisende. Det er jo showet. At gøre det så overbevisende, så den der spørger har glemt, hvad de har spurgt om. Jeg kan da godt afsløre, at da jeg sad her og spillede det her guitar intermezzo fra starten, så tænkte jeg på, at det skal blive dejligt at komme hjem og få natmad. Og komme i seng og sådan noget. Og med hensyn til sådan noget, så skal man helst ikke tænke alt for meget på sådan noget, når man gør sådan noget. Så går der virkelig kage i den. Så er det, jeg personligt tænker på at spille guitar. Og det må være på samme måde med politikere. Hvis først politikere begynder at tænke på det, de selv siger, så taber de mandater. Eller skifter parti. Det ville være det samme, som jeg skulle sidde her, mens jeg spiller, og tænke på, hvor på gribebrættet jeg skal sætte fingrene. Jeg har en hobby, som jeg går ret meget op i. Det er trafiksignaler. De er enormt spændende, kan jeg godt fortælle jer. Det var noget, jeg fandt ud af allerede som barn. Når de andre hinkede og legede sig fat, så listede jeg lige så stille hen på hjørnet af Jenslevsvej og kiggede på trafiksignalet. Der kunne jeg godt stå en hel dag og kigge. I begyndelsen var jeg mest fascineret af selve det, at lyset skiftede. Jeg husker det, som var det i går. Det kunne skifte, for eksempel fra rødt til gult til grønt. Eller fra grønt og til gult og til rødt. Nogle gange også fra gult og til grønt og til gult. Og en sjælden gang fra gult og til rødt og til gult.
Det var nu ikke helt så sjældent, det skiftede fra gult og til rødt og til gult. Det virkede bare sådan, afhængig af, hvornår man kiggede. Så begyndte jeg at regne ud, hvornår det skulle til at skifte, og så sagde jeg, skift! Og det gjorde det. Det eneste irriterende var, når folk kom og spurgte, om de skulle hjælpe mig over gaden. Det kunne til nød gå, men mange gange kom de bare, tog mig i hånden og fulgte mig over på den anden side, og jeg som slet ikke måtte være på den anden side af gaden. Det er noget uorden. Så måtte jeg stå der og vente, til der kom nogle andre og spurgte, om de skulle hjælpe mig over gaden, men mange gange skulle dem, der hjalp mig over i første omgang, slægte over selv, så kunne jeg jo føles med dem tilbage. På den anden side, så mødte jeg jo mange mennesker på den måde. Ikke på den anden side af gaden. Jeg mener bare, jeg mødte mange mennesker, som jeg ikke havde mødt, hvis jeg havde hinket eller leget til fat. Og jeg kom til at holde flere damer i hånden, end jeg har gjort nogen siden. Det var så noget af min barndom. Nu er det som sagt gået hen og blevet min hobby. Og jeg har bare lige for at nævne noget, en fuldstændig fortegnelse over samtlige trafiksignaler i hele Storkøbenhavn. Hvor og hvornår de er fremstillet, hvor og hvornår de er opstillet, og frem for alt deres intervaller. Det vil sige, hvor længe der er rødt og gult og grønt af gangen. Det kan nemlig godt skifte for det selv samme lys på den selv samme dag. Det tror man ikke, når man farer sted i sin bil eller på sin motorcykle, men når man som mig mange gange møder op om morgenen med en madpakke og en termokan og betragter lyssignalet gennem en hel dag, så får det helt sit eget liv. Jeg har også et yndlingssignal. Det er det, der står krydset Sølvgade fra Farimagsgade. Ja, jeg siger Farimagsgade. Det betyder nemlig, at man skal køre roligt. Far. De fleste siger Farimagsgade. Det er noget uorden. Men det lys kan jeg ikke bare lide på grund af lysets indre æstetik, men det er også fordi, man kan overskue så mange trafiksignaler på én gang, for ikke at tale om fodgængerfelterne og striberne i fodgængerfelterne. Dem tæller jeg. Farimagsgade Nord, der er 22. Og hvis I ikke skulle have talt dem, Farimagsgade Syd, 21. Forleden dag så jeg noget, der nok er den største skam, der kan overgå en fodgænger. Han blev kørt over. Af en pølsevogn. Den er svær at forklare, når man skal tegne det for forsikringsselskabet. Om søndagen så tager familien gerne på signaludflugt for at kigge på nye typer lyssignaler. Så tager vi vores signaludstyr på. Det er rød hue og gul regnfrak og grønne gummistøvler. Hvis vi kan nå at skifte. Det var en vits. I søndags var vi for eksempel i Brøndby Øster, hvor de har fået sådan en nyt lyssignaltype, der kan sige dø, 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 dø. Det er for de blinde fodgængere skal kunne høre, hvornår de skal gå over. De blinde bilister, der er ingen, der tænker på. Det er noget uorden. Jeg har også et lyssignal, jeg hader, selvom had ikke er et ord, jeg normalt gerne bruger om lyssignaler, men det, der står Englandsvej Amagerbrogade, det står simpelthen hulter til bulter. Og det lyser ligesom storken skider ned ad taget. Så er der også den type signaler, hvor man selv kan trykke på en knap, den bryder jeg mig heller ikke om. Det er som om, man bryder ind i lyssignalets eget indre liv, bare fordi folk ikke gider at vente. Man laver det heller ikke om på tempoet midt i en klaversonate.
Jeg har også nogle gamle lyssignaler installeret derhjemme. Det er nogen, jeg har fået af NASA for at hjælpe med intervaltjekningen. De fungerer skam perfekt endnu. Så når vi skal på WC derhjemme, så må vi pænt vente, til der bliver grønt lys. Selvom min kone godt nok er lidt sur over det i soveværelset, fordi hun siger, man ikke kan nå noget som helst på de 40 sekunder, der er grønt. Mig passer det nu fint. Jeg kan mærke, at I sidder og tænker, at I bare vi skulle synge en sang sammen. Og det skal vi. Den sang, vi skal synge, den er meget, meget nem. Den hedder Rock My Soul, og det eneste tekst, der er i den, det er Rock My Soul in the Bosom of Abraham. Rock min sjæl i brystet på Abraham. Den går sådan her. Rock my soul in the bosom of Abraham. Rock my soul in the bosom of Abraham. Rock my soul in the bosom of Abraham. Rock my soul. Skal vi lige prøve det? Okay, er I klar? Rock my soul in the bosom of Abraham. Rock my soul in the bosom of Abraham. Rock my soul in the bosom of Abraham. Rock my soul. Flot. Det er så flot, så vi godt kan dele op og gøre det tostemmigt. Det vil sige, vi deler her. Så skal I lige finde ud af jer. Hvem der skal være hvor, hvem skal være... Ja, pas på! Da, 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 da. Herover der synger vi det, vi lige sang, nemlig Rock My Soul in the Bosom of Abraham. Herover der synger vi noget, der musikalsk er lidt sværere. Det skal heller ikke være nogen hemmelighed, det ikke er noget tilfælde, jeg har sat jer der. I skal nemlig ikke synge Rock My Soul in the Bosom of Abraham, I skal synge Rock My Soul hele vejen. Altså ikke hele vejen. Men det skal ikke grine af, at der mange, der siger Rock My Soul hele vejen. Her der skal I sige Rock My Soul, Rock My Soul, Rock My Soul, Rock My Soul. Det sidste Rock My Soul er sammen med de andre. Det vil sige tre ens toner, Rock My Soul, og lidt ned, Rock My Soul, og tilbage igen, Rock My Soul, til samme tone, og så Rock My Soul. Skal vi lige prøve det? Okay. Vi vil lige vise, hvor dygtige vi er, ikke? 1, 2, 3, 4. Rock My Soul, Rock My Soul, Rock My Soul, Rock My Soul. Flot. Og nu skal jeg selvfølgelig besøge. Bare, når jeg gør sådan her, må jeg lige få et lille bare. Bare, når jeg gør sådan her, skal den formes. Bare, bare et lille bare. Når jeg gør sådan her, skal den væk. Bare, bare, bare. Den kan også bruges omkring juletid. Ba, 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 ba. Grunden til, at jeg siger bare, altså bare, bare, det er, at en takt på engelsk hedder a bar. Et taktslag hedder a beat, og jeres indsats, jeres cue, det hedder a cue. Har jeg aldrig hørt om barbecue? Se, I er koret, jeg er dirigenten, publikum er der. Bare tag det roligt. Tro på jer selv. Jeg er selvtillid. Det skal nok gå. Det skal nok gå. Jeg krydser fingre for jer. Alle sammen. På én gang. Rock my soul in the bosom of Abraham. Rock my soul in the bosom of Abraham. Rock my soul. Rock my soul. 2, 3, 4. Rock my soul. Rock my soul.
forstå. Jeg kan også mærke, at I sidder og tænker, at I bare, vi skulle synge sammen. Og det skal vi. Nu skal vi nemlig, nu er vi kommet til det tidspunkt, hvor vi skal åbne os for hinanden. Vi har alle sammen en aura. Nu skal vi åbne os, vise vores aura. Åben jer, kan I mærke pendulerne svinge? Åbn jer for mulighederne. Du behøver ikke vise det hele på en gang, du kan bare... Meget smukke aurarer. Der er et omkvæd, hvis I hører rigtig godt efter. Det er lidt svært rent tekstmæssigt, men prøv at lytte efter. Det går sådan her. La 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 la. La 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 la. La la la. La, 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 la. Jeg har selv skrevet det. Ved I hvad? Altså, venner, hvis det er for svært rent tekstmæssigt, hjælp hinanden. Det er det, vi har hinanden til. Hjælp hinanden. Åbn jer for hinanden. Hjælp hinanden. Og hvis I ikke kan finde på andet at synge, så bare synge la, la, la. Og vi har brug for hinanden, simpelthen. Jeg skal bare ligne en rigtig atmosfære. Det vil altid være på mode med en ode til sin klode. Og skønt jeg ikke kan skrive en note, har I sådan en til gode? Så inden vi skal slutte, vil jeg give jer noget med, når I nu skal hjem og putte, hvis ikke I sover allerede. Men selvom I sover, det gør ikke noget. Bare vi sover sammen. Alle sammen. Det er ikke noget særligt. Vi skal starte i det små. Det er en dybfølt, varm og ærlig måde at redde jorden på. Og så er vi der. La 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 la. Kom og så hører jeg. La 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 la. Fantastisk. La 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 la. La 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 la. I er simpelthen så smukke, når I synger. Jeres aura lyser. I kan ikke se det, jeg kan se det. Og vi har brug for hinanden, for verden, den er helt forrykt. Der er så meget angst og frygt. Det er bare med at komme i studiet og få pladekopperet trygt. Om de øvrige planeter kan der ganske givet siges. Ligeså mange banaliteter, men det giver ingen gram i pris. Vi skal passe så forbindet, både på jorden og på vindet. Og bare man synger om det, behøver man aldrig synge andet end la la la. Lad mig så høre jer. La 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 la. Fantastisk. La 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 la. La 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 la. Ved I hvad, venner? Det er så flot. Næste gang vi kommer til omkvæd, gør mig en tjeneste, ikke? Så tænd jeres light op. I kan sikkert huske Woodstock-filmen. Tænd jeres lighter. Og hvis I ikke har en lighter, som tyskerne siger, lighter nicht. Så brug jeres tommefinger. De lyser lige så godt. I kan ikke se det. Jeg kan se det. Men I er bare nødt til at klikke dem en enkelt gang, ellers lyser de ikke. Der er ikke noget dummere end uklikket tommefinger. Okay? Lad den sprede som en gnist. Gå og nynd den hist og pist. Og fortæl, hvor I har hørt den, og så hvem der var solist. Hvis alle sang balladen ud på gaden bare en gang, og hvad anden køber pladen mere, skal jeg nu ikke for lang. Kom så alle sammen, kom, lige fra Rønne og til Rom. Lad den lyde overalt, det er min pension, det handler om. La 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 la. La la. Ved I hvad, venner? Hvis ikke det her er, hvad kommunikation handler om. Det er så flot, simpelthen. Venner, gør mig en tjeneste. Tag tøjet af. I kan ikke se det. Jeg kan se det. Jeg kan godt fortælle jer, hvis I forlader viceværshuset i aften, nøgne med tommefingrene sådan her. Verden bliver ikke den samme. Syng for frihed, syng for fred. Klap for fanden. Jeg kan mærke,
bare reddet jorden. I har også reddet mig. La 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 la. Lad mig så høre jer. Tak skal I have. Jeg har tit spekuleret over, hvordan det ville være, hvis sanger, som vi har lært at kende i en periode, faktisk var dukket op i en anden periode, end den periode, vi lærte dem at kende i. Kender I det? At en sanger som Bob Dylan ikke var kommet frem i 60'erne, men derimod i 50'erne, og omvendt Presley var dukket op med en protestsang i 60'erne. Jeg har et par eksempler her. Jeg har brugt en sang, som I måske kan huske, som hedder Diana, der går sådan her. I'm so young and you're so old, this my darling I've been told. I don't care just what they say, cause my darling I will pray. You and I will be as free as the birds up in the trees. Kan I huske den? Så lad mig høre. Whoa, please stay by me, Diana. Det var Paul Anka. Ikke nu, nu var det mig. Men det var ham, der plejede at synge det. Men hvis nu Bob Dylan skulle have sunget den, så tror jeg, det var blevet noget i den her retning. My darling, I could have told you. I don't care just what they say, cause I just sing lay, lady, lay. Oh, please stay with me, Marijuana. Thank you, folks, thank you. Woo! Eller hvis Rod Stewart skulle have sunget den samme. Diana, Diana, please don't stay, go away. But if you think I'm sexy, if you want my body, let me know before you go. Talk about it, why you left me for him, cause I'm sailing stormy waters, but I'm so thin and I can't swim. Yeah, yeah. Ella, the Bee Gees. Sådan går det hele vejen. Der er en grund til at fortsætte, mand. Eller for at skifte hormoner lidt. Leonard Cohen. Diane takes me down to a place near the river. You can hear the boats go by, and by, and by, and by, bye-bye. She says life is monotone,
like a song by Leonard Cohen. Hey, that's no way to say goodbye. Thank you. Eller Willie Nelson og Julio Iglesias. Of all the girls I've loved before, Diana really was a bore. She said you always snore. I had to sleep next door on the floor, so Julio had a chance to score. Of all the girls I've loved before, Diana was my real amor. She said, I love you, honey, and then took all my money. And now she lives in Singapore, the whore. Eller for at få Diana hjem på vores hjemlige breddegrader, Monrad og Rislund. Hvad hedder du? Jeg hedder Mogens. Det gør jeg også. Har du hørt, hvad prins Charles sagde til dig forleden dag? Hvad sagde han til mig? Nej, din skvædernos, jeg mener, har du hørt, hvad prins Charles sagde til dig forleden dag? Ja, det hørte jeg godt, du sagde, men han sagde ikke en skid til mig. Jeg har overhovedet ikke snakket med ham. Nej, din skvædernos, jeg mener, har du hørt, hvad prins Charles sagde til dig, Janne? Jeg hedder ikke Anne. Jeg hedder Mogens. Det gør jeg også. Jamen, hvad sagde han så til dig, Anne? Jeg kan ikke åbne den. Hvad for den? Ja, den der, du ved, jeg kan ikke åbne den. Simpelthen ikke åbne den. Jamen, hvad var det for den, man ikke åbne? Den der, man ikke åbne. Ja, den der, du ved, jeg kan ikke åbne den. Simpelthen ikke åbne den. Men nu har hun fundet en anden, der kan åbne den. Så nu skal de skilles. Eller hvis Sylvester Stallone skulle have sunget Rambo Rap. One, two, three. Eller hvis Presley var dukket op i 60'erne med en protestsang. Michael Jackson. Heal my nose, make me a better face. For Diana and me and the entire human race. I have made billions on my castrate voice, but it's not cheap to keep my little boys with toys.
til sidst. Johnny Cash. Diana, you've been living hell to me. I've hated you since 1863. For heaven's sake, when will you set me free? You bastard, Diana, you should have stayed up in that tree. Ben Fabricius, han bad mig for et års tid siden at skrive en tekst til en melodi, han havde lavet til det, der hedder Bjergkøbing Grand Prix. Jeg ved ikke, om vi husker den tegnefilm. Og det her, det er temaet, hvor Ludvig, han sidder og kigger ud over fjorden, mens solen går ned. Og her kommer resultatet. Solen sænker sig stor og rød, kaster lys på et fjeld, nu går dagen på hel. Se, nu glimter den røde glød, og beboder, at snart er det kveld. Dagen synger sin aftensang, og fra himlen et sted synger lærkerne med. Svalen krydser en sidste gang, det er aften, og alt under fred. Den dag, der nu snart er slut, kan du aldrig forandre ved. Husk derfor, at hvert minut skal du leve i kærlighed. Derfor at hvert minut skal du leve i kærlighed. Lyset skimtes på havets kant. Solen er gået ned, men den skinner et sted. Dybt i hjertet er mindet brændt om en smuk diamant, der forsvandt. Det er underligt, men nogle gange sker der det, at folk bliver så glade, så man yder endnu mere for scenen, og så bliver publikum endnu gladere, så yder man endnu mere, så bliver publikum endnu gladere, så yder man endnu mere. Til sidst går det hele op i en højere enhed. Tænk, sådan var det i går. What did you learn in school today, dear little boy of mine? What did you learn in school today, dear little boy of mine? Den her sang blev oprindeligt skrevet af en amerikaner, men jeg har lavet min egen version for at høre lidt mere om, hvad der foregår i skolerne rundt omkring. Og for lidt på forståelsen foregår det hele på engelsk og være mere naturligt end at starte på engelsk i England. Now, what did you learn in school today, dear little chap of mine? Tell me exactly, what did the professor tell you in school today, good old sport of mine? I learned a lot about the royal family, of course, and that nowadays they all seem to want a divorce. That Prince Philip is sponsored by a shaving machine. That's why we all sing God Save the Queen. That's what we learn in school today. That's what we learn in school. What did you learn in school today, Schultz? Forresten, for en del år siden, der optrådte jeg i forbindelse med afholdelsen af Europamesterskabet i havfiskeri. Foregik i Helsingør. Altså ude i vandet. Og hædersgæsten ved den middag var prins Richard von Berlenburg. Gå ud fra, han var med som protektor for fiskene.
Og jeg lavede et særligt vers til ham, der går sådan her. Ja, det er ikke ham, der går sådan her. Det er verset, der lyder sådan her, når han går. I learned that the Prince von Berlenburg is always on a fishing tour. And according to his own fishing tales, he will soon become the Prince of Wales. That's what we learn in school today. That's what we learn in school. Jeg ved ikke, om I har hørt afmeldingen i et tysk fly, der er på vej til at lande. Ladies and gentlemen, we are now preparing for our landing, so please raise your seats to an upright position. Fold your tables and fasten your seatbelts. And I only want to hear one click. That's what we learn in school today. That's what we learn in school. Hvor er det ikke rigtigt, at du har skudt det, amigo? Enten kan man snøres, kan man det ikke, altså det. Enten kan man også, kan man ikke, altså. Nu kan jeg tilfældigvis. Hvis ikke I kan, skal jeg ikke være så ked af det. Jeg mener, I kan jo så meget andet. Jeg mener, I kan... Ja, klap i hænderne, ja. Der skal nok være et eller andet. I'm going to tell you one special thing. In a Spremichav, Costa Brava, Costa Mucho y Costa del Sol. And Costa whatever it's called. In a Spain we learn how to fight a bull and how to make a tourist look like a fool. That's what we learn in school today. That's what we learn in school. Bambino, bambino, tenemi pronto, tenemi immediatamente, eh? I learned how to cook a soup and minestrone. And that Italian man can make a love almost all alone. That's Federico Fellini was a molto fantastic and how to make a pizza for export in a plastic. That's what we learn in school today. That's what we learn in school. Now tell me, kid, what did you pick up in school today, dear little boy of mine? What did the bastards push you with, dear little cowboy of mine? I learned that we were the first to put a man on the moon, and I'm sure we'll have a McDonald up there soon. The next step will be a military base, but of course just to protect the human race up in space, just in case. That's what we learn in school today. That's what we learn in school. Se, for en del år siden, så var vores daværende statsminister Poul Schlüter på besøg hos daværende præsident Ronald Reagan. Og Schlüter var utrolig inspireret og imponeret af Reagans måde at teste og udvælge sit personale på, og han bad Reagan demonstrere det. Og Reagan kaldte på sin vicepræsident George Bush og sagde, Well, now listen carefully, George, this is a test. Your father has one child, and he's a boy. Who is he? Well, I guess that's me, Mr. President. That's right, George, go back to work. Og Poul Schlüter var utrolig inspireret. Det første han gjorde, da han kom tilbage til Danmark, det var at kalde på sin udenrigsminister og sige, Ellemann, dette er en test. Din far har et barn, og det er en dreng. Hvem er det? Ja, jamen, det må være mig. Nej, det er vanskeligt. Det er George Bush. Se, jeg burde faktisk have haft en norsk version, og jeg talte faktisk med en nordmand, og bad ham slå over i engelsk, så jeg kunne høre, hvordan en nordmand taler engelsk, og så sagde han, of course, I can speak English. Absolutely no problem. But honestly speaking, I don't think my English is very typical for an Norwegian. I mean, I happen to have been studying for 22 years in England.
That looks fortunate. So I definitely think you'll have to find somebody else. Og jeg fandt aldrig nogen andre, så jeg ved stadig ikke, hvordan de taler engelsk. That's what we learn in school today. That's what we learn in school. What we learn in school today, the little boy of mine. You see, I was in New York the other year. But it's very hard for a Swede to speak English, you know. Where to put the word and where to put the pressure and where to put the hutty hutty hu. But I learned when I had my breakfast in the morning that what you put on the bread, on the butter, the sweet stuff, you know. Ladies and gentlemen, mark my words. It's not, and I repeat, it's not pronounced yum. It's pronounced jam. But now they've changed it to jelly. I learned that the sound of the Swedish language most people know from the Swedish cook in the Muppet Show. Skibooba-doody-doody, skibooba-doody-tibooly-doody-doody-doody-doody-doody. And that the Swedish girls are so pretty you feel you're in heaven. But it's hard to find a virgin over 11. That's what we learn in school today. That's what we learn in school. Og til sidst en EU-version. Fattig du løgn har trulfantag. Klæn, klæn, kløjtertje. The only thing I learned was this. We used to have only the mannequin piss. But now we've got the EEC and they can make an European pee so they can piss on you and me. That's what we learn in school. Skal jeg stå på hænder igen? Nej, ved I hvad? Altså nu er det slut, og I skal simpelthen så mange tak. I har været et så dejligt publikum. Og jeg håber, at selvom det har taget lang tid, at I har haft en god aften. I har virkelig været et skønt publikum. Ha' det rigtig godt, og kom rigtig godt hjem. Tak skal I have.